Vil jeg gerne lige understrege, at den her video, den bliver ikke lavet for at pege fingre af nogen, og ret skal være ret. Igen, videoen bliver altså ikke lavet for at pege fingre, men ret skal altså også være ret. Og eftersom alle de her rygter her kører rundt omkring mig i den her sag her, som er direkte løgne, så håber jeg på, at det her det giver et indblik i, hvad det er, jeg har kæmpet med de sidste mange måneder. Ja, igen, lige understrege, jeg vil virkelig understrege det her, det er altså ikke for at pege fingre af nogen, men ret skal være ret. Ja, jeg sagde godt nok, at det ikke var for at pege fingre i den tidligere video, som I lige så et tilbageblik på her. Men det er det altså nu. Jeg har lavet et stykke papir her, hvor jeg har skrevet alt ned omkring hele sagen med Lamborghinien og det her værksted, som har lavet Lamborghinien. Og vi kommer til at omtale værkstedet som værkstedet og værkstedets ejer, i stedet for at nævne navn. Og det gør jeg simpelthen for min egen skyld. Men jeg tror, at de fleste godt ved, hvilket værksted og hvem det er, jeg snakker om. Men jeg har skrevet det hele ned for at være sikker på, at jeg når ud med alle de punkter og alt det, som jeg egentlig gerne vil fortælle ved den her video. Så lad os prøve at gå det hele igennem. Igen, det var ikke for at pege fingre, det er det altså nu, fordi at jeg har sgu fået nok af alle de løgne og de her rygter, der kører omkring mig i hele den her sag her med Lamborghinien. Jeg får daglige beskeder fra folk, der skriver til mig, at de ikke vil følge mig mere på grund af de rygter, som værkstedet har startet omkring mig og alle de her ting med Lamborghinien. Og det er selvfølgelig nogle ting, der gør mig ked af det, det gør mig også vred. Fordi folk, de kender på ingen måder den her historie. Ja, som sagt, jeg ved, der kører rigtig mange rygter. Jeg ved, der kører rigtig mange rygter rundt omkring mig, og der florerer rundt. Og de bliver selvfølgelig også bygget videre på. Og jeg ved også godt, hvor de her rygter her, de er startet fra. Fordi det har jeg altså fået en masse besked om. Så igen, jeg laver simpelthen den her video her, for ligesom at lægge en afslutning på hele det mareridt, jeg har gået igennem. Jeg håber også, at det her det har været med til, eller den video har den er med til ligesom at give et indblik i det mareridt, jeg har gået igennem, fordi det har været ekstremt hårdt. Jeg har haft lyst til at lave den her video her i lang tid, men jeg er blevet frarådet det min advokat. Og som jeg også sagde før, så er jeg sindssygt træt af at se folk opdigte historier og rygter på nettet, og så vende det imod mig. Jeg har egentlig haft lyst til at lave den her video her i ekstremt lang tid, og jeg ved rigtig mange også har efterspurgt den her video, i hvert fald efterspurgt, at jeg ligesom har åbnet op om det. Men jeg er altså blevet frarådet at åbne op omkring de her ting her fra min advokat, og jeg har ligesom været nødt til at lytte på, hvad det er, jeg må, og hvad det er, jeg ikke må. Det er altså ikke, fordi jeg ikke har haft lyst til at komme ud med min historie, fordi jeg føler, at jeg skylder mine følgere at inddrage jer i, hvad det er, der egentlig er sket, og så videre. Og igen også alle de her rygter, der kører rundt omkring nettet på mig i det her, så er jeg ligesom brug for at få, jeg skulle brug for at lægge et låg på det her, og ligesom få min version ud til folk, sådan til at folk de selv kan bedømme hele den sag her. Jeg vil også lige sige, at jeg har en masse beviser for en masse ting, og der kommer nogle ting her i den her video, som også kommer op på skærmen, og nogle private optagelser og sådan lidt, som er nogle af de beviser, som jeg altså har. Og så er jeg bare pisse træt af, at der er en mand, der kan stå og vinde en masse billige point, fordi folk tror, at det er mekanikeren, der har ret, og at han er reel. Jeg er blevet frarådet at lave den her video her, men jeg er så træt af, at jeg skal blive gjort til en person, som jeg ikke er, i en sag, hvor jeg bare decideret er blevet røvrendt, og hvor hele min livsopsparing den bare smuldrer væk, på grund af, at jeg er blevet taget i røven. Så det kan godt være, at jeg måske også er en lille smule hård i den her video her, men jeg har virkelig brug for at få sandheden ud, og jeg har virkelig brug for at få banket det her ud til folk. Og man skal huske på, at det her det er altså noget, jeg har kæmpet med i så mange måneder. Og jeg kan ikke mere. Jeg er færdig med at være den gode, venlige person, og den fornuftige, der ikke sidder og åbner op. Så her kommer min historie. Jeg har som sagt, eller i hvert fald ved at miste hele min livsopsparing på grund af den her sag, der kører lige nu. Og det har været ekstremt hårdt. Man skal huske på, at der er altid to sider af en historie, men der er altså kun én sandhed. Det skal man lige huske på. Og jeg vil lade det være op til jer, hvad I tror på. Hvilken historie I tror på. Men jeg kan kun sige så meget, at jeg kommer oprigtigt bare med facts. Jeg kommer oprigtigt bare med realiteten af, hvad der er sket.
Og jeg pynter ikke på noget. Jeg undgår ikke at fortælle noget. Det her, det er bare facts. Det er sådan, sagen har været. Og ja, man kan roligt sige, at det har bare været pisse hårdt. Og, altså, jeg har mistet stort set hele min livsopsparing på grund af den sag her. Og vi kommer ind på, hvorfor. Men der er jo en grund til, at alle mine biler er sat til salg. Og det er altså for at skabe noget likvid og skabe et pusterum for mig selv. Fordi det her har kostet mig så sindssygt mange penge. Jeg fortæller hele historien nu, og det kan godt være, at jeg hopper lidt frem og tilbage i tidslinjen. Hvis det er, at jeg altså kommer til at komme i tanke om nogle ting, som lige skal tilføjes og sådan lidt. Fordi igen, det er en vanvittig historie. Det er en kæmpe sag. Og jeg vil gerne være sikker på, at jeg i hvert fald kommer ind på de fleste af de punkter, som jeg også har skrevet ned. Så igen, det kan godt være, at vi hopper lidt frem og tilbage, men jeg vil prøve at se, om jeg kan tage det i rækkefølge. BF Lifestyle og værkstedet, som I nok muligvis godt ved, hvem er. Vi har haft et samarbejde. Vi har haft et ambassadørskab, hvor at jeg har fået lavet bil uden beregning. Og hvad vil det sige? Det vil sige, at jeg har kunnet køre min bil over til værkstedet, og så har de lavet mine biler uden at sende en faktura til mig imod det reklame og omtale, som jeg så har bragt til virksomheden. Der har både været events derovre, der har været en masse omtale, det ved I, jeg der ser min kanal i hvert fald godt i form af alle mine videoer, Instagram osv., de er blevet bombarderet i markedsføring. Og markedsføring er ikke billig, vil jeg godt lige hilse at sige. Der er nogen, der ser YouTube ikke som en eksisterende virksomhed, eller hvad man kan sige, eller i hvert fald en virksomhed, hvor det ikke har nogen værdi. Jeg vil gerne lige pointere, reklamer, markedsføring er rigtig værdifuldt, og især på YouTube. Så den markedsføring, jeg har lavet for det firma her, i al den tid, hvor jeg har været på YouTube, der er altså lavet for rigtig mange penges markedsføring, hvis jeg skulle have upfront betaling. Men vi lavede et samarbejde, fordi fordi at de var med fra starten af, og fordi vi begge to så en fed mulighed i, at vi kunne støtte hinanden i de her projekter. Jeg kunne få lavet mine biler derovre, de kunne få noget markedsføring ud, det var et lokalt firma, og det var et win-win for os begge to. Som I ved, så køber jeg Lamborghini Aventador. Det gør jeg i januar 2023. Jeg finder desværre ud af, at jeg har købt bilen med en defekt toppakning, og det finder vi allerede ud af på vejen hjem med bilen. Det har vi snakket lidt om herinde på kanalen, at vi faktisk kun lige nåede til København, inden jeg rent faktisk finder ud af, at toppakningen den er defekt. Og bare lige til de mennesker, som siger, at det er min egen skyld, Lamborghinien er i stykker, og jeg selv har ødelagt den, og bla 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 bla. Jeg ved snart ikke, hvad man ikke hører. Så er jeg altså blevet kontaktet af nogen fra Sverige, som har været med den her svensker, jeg købte bilen af, på et rally, hvor de altså siger, at ejeren af Lamborghinien, ham jeg købte den af, han har altså kørt bilen varm på en bane. Og jeg har også fået tilsendt det her klip, hvor man altså kan se, at bilen den altså ryger under det her rally. Kommer hjem, der tager jeg fat i chefen for værkstedet af, som jeg samarbejder med, og fortæller ham omkring den her bekymring her med, at jeg altså tror, at bilen den er købt med en defekt toppakning. Og jeg får at vide, at jeg bare skal kigge over forbi værkstedet, når jeg får plader på, og så skal vi selvfølgelig nok finde en løsning på det her. Da jeg får plader på bilen, der kører jeg over og afleverer bilen over på værkstedet, og ejeren af værkstedet går bilen igennem, og når også frem til, at det er en defekt toppakning. Men han siger, at vi lige laver nogle fikse løsninger, som gør, at jeg altså kan køre i bilen hen over sommeren. Igen, fordi jeg havde investeret hele min livsopsparing, eller i hvert fald hele min virksomhed og dens fremtid, havde jeg altså investeret i den her bil. Og det var altså med henblik på, at min virksomhed og YouTube-kanal, den ligesom skulle bringes til et next level i form af sponsorer og subscribers og så videre og så videre. Og den første tid, der gik det også mega godt. Der blev solgt en masse tøj. Der var en masse virksomheder, der rækte ud til mig, fordi de kunne se den her
attention, altså den opmærksomhed, der var på både mig og min kanal, efter den her bil, at den kom til. Og jeg havde ikke råd til, at Lamborghini'en bare skulle stå, når man lige havde investeret stort set alt, man har, for at komme i bilen. Så, og værkstedet havde også interesse i den her bil, at den skulle ud og blive markedsført, fordi der var reklamer, på bilen med værkstedet, stickers osv. osv. Så det var også en super, super fed reklame og mulighed for dem for at brande sig selv. Det skal også lige siges, at jeg tog over til værkstedet, inden at jeg fik Aventador'en og spurgte ad, om det havde nogen betydning for dem økonomisk at servicere en Aventador frem for Super Legeran, fordi det var vigtigt for mig, at værkstedet ligesom havde godkendt det, så jeg ikke bare kom med en bil, der var dobbelt så dyr og sagde, hey, I får lige en ekstra udgift på jer her i form af at servicere den her bil. Fordi vi havde jo et samarbejde, der gjorde, at, ja, at de altså stod for mine værkstedsregninger. Og jeg synes bare, det var god stil lige at få clearet af med dem, om det var noget, de kunne stå inden for, at jeg kom i den her bil. Og der får jeg altså at vide, at det har ikke noget at sige for dem. Så der havde jeg ligesom fået en accept. Bilen, den er jo som sagt derover, og jeg får at vide, at toppakningen er gået, og det er selvfølgelig noget, vi skal have lavet. Men jeg havde ikke råd til at lade bilen holdende stille og ligesom miste al min indtjening for sommeren og så videre. Og vi havde både sportscar event, vi skulle ud og køre, hvor vi kører med kraftramte børn. Vi havde også squatball rally, vi skulle afsted på, og der havde jeg en masse sponsorer ind til turen, som altså også var... Jeg var afhængig af den her bil, at den simpelthen skulle køre hen over sommeren. Og det, der så sker, det er, at lige inden squatball rally, der begynder bilen at drille lidt, og jeg kan huske, at det her det sker faktisk, efter vi er ude og optage et afsnit CarLife. Det her med den toppakning her, det begynder at drille meget mere. Den begynder at ryge, den begynder at skabe sig og få nogle problemer, hvor jeg tænker, det er blevet forværret nu. Det kræver lige en forklaring, når det er, jeg siger, at bilen den altså er blevet forværret. Det vil jeg gerne lige uddybe hurtigt, sådan, så der ikke er nogen misforståelser, eller at der bliver noget senere hen, hvor folk de siger, at det har noget at gøre med de problemer, der er med bilen i dag, for det har det ikke. Da vi skulle køre over for Thomas Hartmann, der sætter vi os ind i bilen, og jeg trykker på startknappen, og der begynder motoren at dreje rundt, og så stopper den. Jeg prøver igen at tænde bilen, og motoren drejer rundt, men stopper. Og det gør jeg nogle gange for at prøve at se, om jeg kan få liv i bilen. Og lige pludselig så springer bilen i gang, og så ryger den fuldstændig vanvittigt, altså mere end den nogensinde har gjort før. Og grunden til, at bilen den gør det her, det er fordi, at toppakningen er blevet mere utæt. Og når toppakningen den er mere utæt, så er der mere vand fra kølersystemet, der altså kan presses ind i selve cylinderkammeret. Og det sker altså, når man så slukker bilen. Fordi at der er det tryk, der er lavet i kølersystemet, jamen der er tryk i hele systemet der, og det vil selvfølgelig finde en vej, hvor at det her vand her, det kan blive presset ud. Og når toppakningen den er blevet utæt, eller er mere utæt, end den var før, jamen så det tryk, der er i kølersystemet, det vil altså trykke selve kølervæsken ind i cylinderkammeret. Så jeg skriver over til mekanikeren, og han siger, at jeg bare skal komme over med det samme, og det her det er faktisk en ret sen aften. Men det er altid sådan en aftale, vi har haft. Vi har været meget fleksible med hinanden, hvilket jeg altid har været super taknemmelig for. Jeg har altid været super glad for den service, jeg altid har fået der med, at værkstedet har åbnet op efter lukketid, eller jeg har kunnet skrive en weekend, hey, jeg har et problem her. Ved du hvad, Brian, bare kom over med bilen, så kigger vi lige hurtigt på det. Det har været en sikkerhed for mig at have dem med i ryggen, og især også, når jeg har haft de her type biler. Jeg kigger over til værkstedet, og han siger, at vi skal lige have bilen ind og gået den ordentligt igennem, og så kan vi lige snakkes ved. Og det her det er altså lige op til squatball rally. Og der er jeg sådan lidt presset, fordi jeg begynder jo selvfølgelig at tænke det værste, hvad nu hvis jeg ikke kan få bilen med. Bilen holder over på værkstedet nogle dage, og der får jeg så at vide, at vi skal lige have en snak. Så jeg kører over til værkstedet, vi får en snak omkring Aventadoren, og jeg får at vide, at det begynder at være lidt kritisk med den her toppakning her. Men han kunne lige lave en lille fix løsning, der gjorde, at jeg forhåbentlig kunne køre squatball rally fuldt ud. Og han siger egentlig til mig, at han er ikke bekymret for, at jeg kan køre det her rally her. Så han har egentlig god samvittighed med at sende mig afsted. Han havde lige nogle småting, han lige ville fikse på bilen, og så skulle jeg nok kunne køre det her rally. Når vi så kom hjem fra squatball rally af, jamen, så skulle vi selvfølgelig have lavet bilen ordentligt. Så jeg vidste ligesom, at når vi kom hjem fra squatball rally, jamen der ville der være en periode, hvor jeg blev nødt til at undvære bilen, hvor vi simpelthen blev nødt til at lave den. Og jeg spørger selvfølgelig om, hvad med prisen på det her. Fordi det er jo klart nok, at når det er en større reparation, så er der lidt andre regler, der gælder i forhold til,
at de ikke bare tager hele fakturen på deres skuldre. Fordi det er en lidt stor reparation, det her. Her oplyser værkstedet altså til mig, at det vil koste 50.000 kroner at få skiftet den her toppakning. Jeg troede, det var mere. Jeg havde faktisk min mor med over ved værkstedet på det tidspunkt der, så hun hører altså også de her ting. Og hun siger faktisk til værkstedet her, 50.000, hold op, det var billigt, jeg troede godt nok, det var noget mere. Og derfor vil jeg vide, nej, det vil koste 50.000. Så jeg tænker, at der selvfølgelig er taget højde for, at vi har et samarbejde, og 50.000, det er mange penge. Men igen, man havde måske forventet noget mere, når man snakker en V12 eller Lamborghini, og det er en toppakning, der skal skiftes. Bilen den afleveres så ved værkstedet den 14. eller 5. juni. Det er altså kort tid efter, vi kommer hjem fra Squatball Rally. Som sagt, så får jeg oplyst, at prisen det er 50.000 for at få det lavet. Jeg siger til værkstedets ejer, at det er super vigtigt for mig, at bilen den er færdig til mit bryllup den 5. august. Og det er derfor, jeg oplyst, at det er intet problem, og han siger, at reparationen den vil tage 3 uger. Ja, 3 uger får jeg altså at vide, det vil tage. Og det er, vi er henne i den 14. eller 5. juni her, og vi skulle giftes den 5. august. Så der var jo masser af tid til at få bilen færdig. Og det skal også lige siges, jeg siger faktisk til ham her, at hvis bilen ikke kan nå at blive færdig til vores bryllup den 5. august, så vil jeg hellere have, at vi venter med at få lavet bilen, fordi jeg kunne godt køre fra kirken og ud til festen, hvor vi skulle holde festen. Der er ikke andet 3 kilometer her, så der kunne man godt lige fylde noget kølervæske på, og så lige køre de her 3 kilometer, og så havde vi ligesom haft Lamborghinien til vores store dag. Da jeg afleverer bilen, der få dage efter, jeg tror det er, ja, få dage efter, jeg afleverer bilen over på værkstedet, Der går de på 2 til 3 ugers ferie. Og der snakker jeg med Alex, som er mekaniker over ved det her værksted. Også ham der, det er faktisk ham, der har lavet bilen. Og han ringer til mig og siger, at han bestiller delium til bilen, sådan at de er klar til, når at de kommer tilbage fra deres ferie. Og det skal lige siges, jeg har altså ikke fået videre, at de tager 2-3 ugers ferie, lige efter jeg afleverer bilen. Det synes jeg er sådan en lille smule mærkeligt, man ikke får at vide. Og især også, når jeg har en masse deadlines. Jeg spørger så Alex ad, har han bestilt dele hjem til bilen, og sådan til de ligger klar til, når de kommer tilbage fra ferien. Her siger jeg så til Alex, at værkstedets chef har lovet mig, at bilen er færdig til vores bryllup den 5. august. Og om de stadig godt kan nå at få bilen færdig til den der her dato. Og her lyder Alex rigtig overrasket. Og så siger han til mig, at det her, han har altså ikke hørt noget om. Han har ikke hørt noget om, at den her bil her, den skal være færdig til nogen bestemt dato. Og der siger jeg så til Alex, jamen altså, jeg har fået lovet bilen, den er færdig til vores bryllup. Så det går jeg selvfølgelig også ud fra, at det holder. Men jeg kan godt høre, at Alex, han er rimelig presset, da han får det her at vide. Og med hånden på hjertet kan jeg også godt høre på ham, at det tror han sgu ikke, det er realistisk. Jeg havde også en del events i løbet af sommeren, og det var værkstedets chef altså også blevet gjort opmærksom på, at jeg havde de her events. Jeg havde 5 events i løbet af sommeren, og jeg fik jo at vide, at bilen den var lovet færdig til alle 5 events. Eventsene var efter vores bryllup, og at den bilen var jo lovet færdig til vores bryllup, så der var ingen problem i, at bilen var færdig til alle de her events her. Og det skal også lige siges, at min virksomhed, den lever altså på at lege sig selv ud til events, meetups og så videre. Derudover så har jeg også Driving Dreams, hvor jeg sælger oplevelsesture i bilen. Så jeg er meget afhængig af den her bil, da det altså er en forretningsbil. Ja, men tiden den fløj, og juni blev til juli, og vores bryllup, det nærmede sig. Vi skulle giftes den 5. august. Altså, ja, vi er 1,5 måned henne nu, efter bilen er blevet afleveret. Og jeg får at vide, at som sagt, jeg fik at vide, at det ville tage 3 uger at lave bilen. Jeg tager fat i værkstedets ejer tiden op til vores bryllup, da jeg godt kan se, at projektet det står altså rimelig stille lige nu. For at høre ad, om bilen den stadig når at blive færdig til vores bryllup, som han altså har lovet.
Og her får jeg bare at vide, at det tvivler han på, og at vi nok skal begynde at finde en anden løsning i tilfælde af, at bilen den ikke bliver færdig. Ja, og bilen den blev ikke færdig til vores bryllup. Og som sagt, så havde jeg altså gjort opmærksom på, at det var rigtig, rigtig vigtigt for mig, at den bil her, den var færdig til den dato. Men ja, bilen den blev ikke færdig. Midt under den her reparation, altså hvor vi snakker om, hvor motoren er pillet ud af bilen nu. Midt under reparationen, der kommer jeg over og er ved at filme en video til YouTube omkring den her reparation af bilen. Og her kommer værkstedets ejer hen til mig og siger, at fakturen, den begynder altså at stikke lidt af nu. Og så siger jeg, hvad mener du med det? Hvorfor begynder den at stikke af? Og her får jeg at vide, at jamen, den begynder at stikke lidt af, fordi at der altså er dele for kun 50.000 x moms lige nu. Og ja, det er selvfølgelig lige en mavepuster, når jeg har fået en pris på 50.000, og lige pludselig ind midt i processen, der får jeg simpelthen at vide, at der er dele for 50.000 x moms nu. Dog så siger værkstedets ejer altså til mig, at nu skal bilen bare laves færdig, så den kan komme ud og køre, og så må vi tage betalingen bagefter. Vi må simpelthen finde ud af, hvad vi gør efterfølgende. Selvfølgelig de 50.000, jeg har fået en pris på, det havde jeg jo forberedt mig på, men de resterende, alt efter hvad den her faktura her, den nu stak afsted med, det måtte vi finde ud af efterfølgende, fordi nu skulle bilen bare laves, så jeg kunne komme ud og køre, jeg kunne komme ud og tjene nogle penge. Og det var vi det var vi jo enige om. Der var ikke nogen sure miner for mit vedkommende. Han havde lavet en fejl. Delene var noget dyrere end han lige havde regnet med. Shit happens, det er hvad der kan ske. Så ingen sure miner fra mig af, udover at man selvfølgelig lige har det i baghovedet. Okay, det bliver noget dyrere end hvad man lige er blevet lovet første gang. Så er jeg over og filme over ved værkstedet en anden dag. Og der står jeg rent faktisk og filmer over ved Alex. Han er ved at skrue på motoren. Og her kommer værkstedets ejer så hen til mig og siger igen, Brian, den her faktura på den her Lamborghini her, den stikker altså lidt af i forhold til, hvad jeg havde lovet. Og så siger jeg, jamen det sagde du godt sidst. Nej, men den stikker altså mere af nu. Det stikker helt af. Og så siger jeg, jamen hvor er vi henne af? Altså, det kan godt være, den er stukket af, men hvor er vi henne af prismæssigt? Og her får jeg at vide, jamen vi er på 100.000. Og det kommer selvfølgelig som et chok for mig, fordi det er 50% over det, jeg først er blevet lovet. Og 100.000, det er rigtig mange penge. Til gengæld, så får jeg at vide af værkstedets ejer her, at alt over 100.000 kroner, det er sponsoreret på grund af vores samarbejde. Og her tænker jeg selvfølgelig fair nok. Altså, en ting er selvfølgelig, det er blevet 50% dyrere, end hvad jeg er blevet lovet. Men nu ved jeg ligesom, at der er en deadline på, hvad det endelige beløb vil være. Altså 100.000, det maks kommer til at koste. Alt hvad det koster derover, det har værkstedet sagt, at det vil de sponsorere. Og det skal altså også lige siges, både Lærke hører det her, men Alex, som er mekaniker for værkstedet, han hører altså også det her. Så havde jeg et event ved Street Food i Fredericia den 12. august, og igen, der blev jeg altså lovet, at bilen den er færdig til den her dato her. Og nu er vi altså op på 2 måneder efter, at bilen den blev afleveret. Og igen, der har jeg altså fået at vide, at reparationen ville tage 3 uger. Vi står her inde midt i reparationen, 2 måneder efter, den er blevet afleveret nu. Og fakturen den er lige blevet 50% dyrere, end det jeg først var lovet. Jeg får at vide, at bilen den godt kan blive færdig til det her event ved Street Food i Fredericia, men bilen den blev ikke færdig. Og der havde jeg altså en kunde, som siger til mig, at han ikke vil betale fuld pris lige pludselig, fordi at jeg ikke kommer med den bil, der er blevet lovet. Og jeg er selvfølgelig super ærgerlig over at skuffe en kunde, som forventer, at jeg kommer med en Lamborghini, og lige pludselig så bliver jeg nødt til at ringe til ham og sige, prøv her, den her bil her, den når altså ikke at blive færdig til det her event. Og igen så pointerer jeg altså lige, det her det er 2 måneder efter bilen er blevet afleveret. Jeg har så et event igen den 26. august, og her spørger jeg igen værkstedets ejer, om bilen den kan nå at blive færdigere til. Ellers så ville jeg meget gerne have det vide, fordi så skulle jeg selvfølgelig have fat i kunden og sige, at jeg ikke kan levere den vare, som jeg har lovet. Men jeg får at vide, nej, bilen den bliver færdig, den skal nok nå at blive færdig hertil. Men igen, så blev bilen ikke færdig. Så det her event her, det var jeg faktisk nødt til at aflyse.
Så det, ja, det er bare rimelig sur røv for mig at stå med kunder og planlægge nogle events, og så bliver jeg nødt til at aflyse, fordi at min bil den stadig ikke er færdig. Nu er vi så helt henne i september, og her har jeg så et event den 8. september, og her siger værkstedets ejer så, at bilen den er færdig i løbet af den 8. september. Men jeg er nødt til at aflyse det her event, det bliver jeg nødt til at aflyse, fordi at jeg ikke kan blive garanteret, hvornår på dagen bilen den er færdig. Og det er jo klart nok, at når jeg får at vide, at bilen er færdig den 8. august, eller den 8. september, undskyld, og jeg har et event på dagen, så kan jeg jo ikke rigtig være afhængig, eller jeg kan jo ikke gamble og så ligesom sige, jamen bilen er færdig den her dag, men jeg ved ikke, hvornår på dagen bilen er færdig. Men jeg bliver nødt til at aflyse det her event, og det er rimelig godt, jeg gjorde det, fordi at bilen, den var ikke færdig den 8. september. Min tålmodighed, den begynder sådan lidt at være brugt op nu. Jeg har mistet en del events. Det er lige med tabt arbejdsfortjeneste for mig. Jeg har rigtig mange penge ude at køre lige nu. Fordi, og det skal egentlig også lige siges, det har jeg glemt at sige, og det er jo det her med, at vi springer lidt frem tilbage i historien. Men da jeg afleverer bilen over på værkstedet, da den skal laves, der spørger jeg ad, hvor lang tid det vil tage, der får jeg at vide, de er 3 uger. Og så siger jeg til værkstedets ejer, okay, så tager jeg ikke pladerne af, fordi der er ingen grund til at tage pladerne af bilen, når det er 3 uger. Det er jo noget andet, hvis det ville tage 2 måneder eller 1,5 måned, så kunne det måske betale sig for mig økonomisk at pille pladerne af, fordi jeg har vægtafgift, jeg skal betale. Jeg har en aktiv forsikring, som er volddyr på sådan en bil. Og så har jeg altså også en aktiv leasingydelse, som er voldhammerende dyr. Og bilen den er altså holdt over på værkstedet i rigtig lang tid nu, med aktiv forsikring, aktiv vægtafgift, eller det kan man ikke sige aktiv vægtafgift, men med vægtafgift og aktiv leasingydelse. Altså bare den tid, bilen den er holdt på værksted med plader på, der kunne jeg have sparet en helvedes masse penge, hvis bare jeg havde fået videre, at jeg skulle pille pladerne af. Så min tålmodighed den begynder sådan lidt at være lidt opbrugt nu, fordi jeg kan godt mærke, jeg har tabt allerede nu, bilen er ikke færdig, men jeg har tabt sygt mange penge indtil videre. Som sagt, jeg i tabt arbejdsfortjeneste, og i og med, at jeg har beholdt pladerne på bilen, fordi jeg fik at vide, at det skulle jeg bare gøre, fordi det tog 3 uger at lave bilen. Jeg siger så her, at jeg tager på bryllupsferie. Det er i uge 38, den 10. til den 17. september. Så de får altså en uge mere at lave bilen færdig i. Men jeg gør så også vigtigt, eller jeg gør så også, jeg pointerer ret vigtigt for dem, at mandag den 18. september, når jeg kommer hjem, der er der kun 14 dage tilbage, før bilen skal i vinterhi. Og for at jeg kan retfærdiggøre, at jeg har beholdt plader på bilen i 3,5 måneder, så skal bilen være færdig mandag, når jeg kommer hjem fra vores bryllupsferie. Fordi der har jeg som sagt kun 14 dage tilbage, at have plader på. Så for at jeg kan retfærdiggøre, bare lidt økonomisk, at jeg har beholdt pladerne på bilen, så skal den bil være færdig, når jeg kommer hjem mandag. Så jeg har 14 dage til at drive min forretning. Og bare i håb om, at jeg kan indhente bare en lille smule af det kæmpe tab, jeg har haft i alt det her. Og jeg får at vide, at det er med 100% garanti, at bilen den er altså færdig mandag, når vi kommer hjem fra bryllupsferie. Det er helt 100, at bilen er færdig dertil. Under vores ferie, der modtager jeg så en besked fra værkstedets ejer om, at bilen den er ved at være færdig, men vi lige skal styre på fakturen. Og jeg skriver så til ham, at det må vi lige se på, når jeg kommer hjem. Jeg er jo på bryllupsferie, så jeg vil gerne lige vente, til vi kommer hjem, og så måtte vi tage den der. Igen så var aftalen også, at bilen den altså bare skulle ud og køre, og så måtte vi ligesom finde ud af betalingen her efterfølgende. Det vigtigste var ligesom at få bilen ud og køre, så jeg kunne drive min forretning, og så måtte vi ligesom finde ud af, hvad vi gjorde med betalingen her efter. Og der pointerer jeg lige til igen, de 50.000, som jeg havde fået at vide, at ville være prisen til at starte med for bilen, de skal selvfølgelig falde med det samme. Det er fair nok, fordi det er den pris, jeg har fået, men alt derover, der tænker jeg, der vil vi finde en løsning, fordi at det er jo ikke min fejl, at han laver en fejl med sin pris. Og han havde jo selv sagt til mig, at nu skulle vi bare have bilen ud at køre, og så måtte vi ligesom finde ud af, hvad vi gjorde med betalingen herefter. Da jeg kommer hjem den 18. september, der har vi rejst hele natten, og lige da vi ligger os i sengen, der får jeg en sms om, at bilen den er klar til afhentning, men fakturen skal altså betales, inden bilen den kan afhentes.
Det her, det har som sagt aldrig været en del af aftalen, og jeg får at vide, at fakturen, jeg får at vide, at fakturen ikke betaler inden for en måned, så sælger de bilen. Det kan man ikke. Altså, det kan man ikke. Og den tone, det blev sagt med der, var fuldstændig uacceptabel. Og nu lige pludselig, der får jeg at vide, at hvis fakturen ikke betaler inden for en måned, så tror de med, at de sælger min bil. Vi snakker en bil til 2 millioner her. Og allerede her, der begynder jeg at tænke sådan lidt, hvad er det lige, der sker? Altså, vi har et samarbejde. Vi har haft et samarbejde i flere år. Hvorfor er det, vi skal begynde at skyde efter hinanden nu? Og så siger de også til mig, at de tilbageholder min bil indtil, at fakturen den er betalt. Igen, så det har ikke været en del af aftalen. Jeg har en reklamekampagne, jeg skulle optage den 20. september. Jeg mener i hvert fald, det var den 20. september. Og der var jeg altså afhængig af, at bilen blev udleveret til, sådan at jeg kunne komme ud og tjene de her penge. Det var altså en rimelig stor kampagne, hvor jeg ville få en del penge ind. Og nu får jeg at vide, at de tilbageholder min bil indtil, at fakturen den er blevet betalt. Men værkstedet, de fastholder, de vil ikke, selvom jeg siger til dem, prøv at høre her, jeg har en kæmpe kampagne, jeg skal ud og skyde. Jeg er afhængig af at få bilen, så må vi lige tage betalingen bagefter. De fastholder, tilbageholder bilen indtil fakturen er betalt. Der er ingen anden udvej. Jeg bliver nødt til at betale fakturen for at få bilen udleveret. Men til mit store chok, så kommer der en faktura, og nu skal I holde godt fast, på 180.000. Og så refererer jeg lige igen til, at jeg fik at vide, at reparationen den ville koste 50.000. De 50.000 blev til 100.000, hvor at alt over 100.000 ville være sponsoreret. Hvor at jeg nu lige pludselig får tilsendt en faktura på 180.000. Jeg gør opmærksom på samtalen omkring de 100.000 og alt derover, det vil være sponsoreret, men jeg får bare at vide, at det er aldrig blevet sagt. Og allerede her, der sidder jeg bare og tænker, undskyld, hvad fanden er det, der foregår? Altså, hvad er det for en opførsel? Og hvad er det for en... Jamen, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Altså, jeg er så meget i chok over den behandling, jeg har fået. Jeg synes simpelthen, det er at pisse en op og ned af ryggen. Jeg bliver nødt til at finde en måde at betale de her penge her på, til den her faktura på Lamborghinien, sådan til, at jeg kan få min bil hjem, hvilket jeg gør. Så jeg betaler den her faktura, og så tænker jeg, så må jeg tage kampen op bagefter, for ligesom at få de her penge her tilbage, som jeg er blevet overfaktureret. Men som sagt, så det allervigtigste for mig lige nu, det er faktisk bare at få bilen hjem igen, sådan til, at jeg kan begynde at drive min forretning, begynde at tjene nogle penge igen, og så, ja, så måtte jeg jo tage konflikten med værkstedet bagefter, og ligesom sige, prøv at høre her, vi havde en aftale om, at beløbet, det maks skulle være 100.000, alt over det skulle være sponsoreret. Men ja, og så vil jeg gerne lige pointere, nej, det er ikke min mor, der har betalt den her faktura. Jeg skulle ud og finde de her penge her for at få udleveret Lamborghinien og kunne betale den her faktura, men det er ikke min mor, der har betalt, som rigtig mange elsker og tror, at hun finansierer hele mit liv. Fakturen er betalt, og jeg er sindssygt skuffet over den behandling, jeg har fået. Jeg skriver derfor en mail til værkstedets chef samme dag, jeg henter bilen, at jeg kræver beløbet tilbage, fordi at aftalen var, at alt over 100.000 det var sponsoreret. Men jeg får aldrig nogensinde noget svar på den besked her. Og det skal også lige siges, og jer, der har set den anden video, hvis ikke man har set den, så anbefaler jeg lige, man går tilbage og ser den. Allerede da jeg henter bilen, fra værkstedet af. Værkstedet, det ligger et kvarters kørsel fra, hvor jeg bor. Allerede på vej hjem, da jeg henter bilen, der begynder bilen at ryge. Og det er også lagt ind i en video. I kan lige få klippet her. Og som I kan se, så ryger bilen altså allerede på turen hjem. Jeg har lige hentet en bil, der jeg har undværet i 3,5 måneder. Jeg blev lovet 3 uger. Det tager 3,5 måneder, før bilen er færdig. Og så får jeg en bil tilbage, der allerede ryger på hjemturen. Rimelig chokerende. Jeg vil dog sige, at da jeg ser bilen begynde at ryge, der tænker jeg, at det kan være nye pakninger, som måske bare lige skulle brændes til. Jeg er ikke mekaniker, men det var min første tanke, at okay, det kan være, at det bare lige er nogle nye pakninger. Hele motoren har været skiltet, der er kun nye pakninger i. Det kan være, at de lige skal brændes til. Så det kunne være derfor. Så sker der noget lidt vildt, fordi at jeg bliver ringet op af Alex, mekanikeren over for værkstedet af, altså ham, der har lavet bilen. Han ringer mig op, og
Han havde lidt svært ved at få fat i mig, fordi at jeg var ikke særlig tilfreds med den behandling, jeg havde fået derovre. Så jeg gad faktisk ikke tage telefonen. Men jeg får en sms, hvor han skriver, at Brian, tag telefonen. Jeg ringer som privatperson. Og så tager jeg telefonen. Og her får jeg at vide, at Alex, igen siger lige mekanikeren, der har lavet bilen. Han siger simpelthen til mig, at han ikke kan stå inden for det arbejde, der er lavet på bilen. For han har ikke fået tid nok til at lave bilen ordentligt færdig. Han havde heller ikke fået lov til at lave en ordentlig prøvetur, en prøvetur i bilen, efter at bilen den var færdig samlet. Han havde fået lov til at køre en prøvetur på 5 minutter, og som han siger til mig, så ville han køre tilbage til værkstedet efter den her prøvetur på 5 minutter, og så ville han have taget en kørsel igen på omkring en halv time for lige at tjekke alle fejlene igennem. Han siger også til mig, at bilen den lyste i alle lamper. Det gjorde den også. Den lyste i motorlampen, den lyste dæktryk, og der var en masse andre lamper, der begyndte at der lyste i bilen, da jeg hentede den. Og det siger han, at han havde simpelthen ikke fået lov til af værkstedet at få lov til at gøre bilen ordentligt færdig. Så han vil gerne ringe og beklage. Herover så siger Alex også til mig, at at han ikke har fået han har ikke fået lov til at købe adgang til Lamborghinis bøger, hvor at man ligesom læser alle tekniske data omkring motoren. Så det vil sige, at han har ikke måttet købe adgang, fordi det koster for mange penge. Skal det også lige hilse sig at siges. Han har ikke måttet købe adgang til Lamborghinis informationer omkring hvordan motoren den skal samles, hvad momentspændinger motoren skal samles med osv. osv. Så han har brugt sin fritid på at sidde på nettet og skrive ind i diverse forums og søge folk fra udlandet, som havde rodet i en Lamborghini-motor før, en Aventador-motor, må jeg hellere sige, for ligesom at få nogle tal på bordet. Fordi at han havde fået at vide af værkstedschef, at de ikke ville bruge penge på at købe adgang til Lamborghinis data. Det synes jeg er rimelig skræmmende, at jeg får lavet en bil til 2 millioner, får en så stor faktura for at få lavet min bil, og så får at vide, at man ikke engang har måttet købe adgang til de data, der er fra Lamborghinis side, for at kan samle motoren. Det er gætterier, han har skulle sidde og finde på nettet. Det chokerer mig rigtig meget. Alex han spørger mig, om han må komme forbi til en snak, det siger jeg ja til, det må han gerne. Han fortæller mig, som sagt, at han ikke har fået tid til at lave bilen ordentligt. Han fortæller det her med, at han ikke har måttet købe adgang til databogen ved Lamborghini. Han fortæller også, hvordan han har skulle arbejde på min bil, og så arbejde på en masse andre kundebiler ind imellem. Så derfor har han ikke kunne have sit 100% fokus på at lave min bil færdig, eller lave den ordentligt. Han siger også en anden vigtig ting, og det er, at han hørte, at værkstedets ejer sagde til mig, at alt over 100.000 kroner, det var sponsoreret. Det siger Alex altså til mig, at han hørte, fordi han stod lige ved siden af. Jeg havde lige stået og filmet med Alex på det tidspunkt her, og der kommer værkstedets ejer jo altså hen til mig og siger det her med, fakturen er på 100.000 nu, alt derover det er sponsoreret. Så det har Lærke både hørt, og det har mekanikeren Alex altså også hørt. Hvilket selvfølgelig er et rimelig stort plus til mig, fordi nu har jeg ligesom et bevis til retten, når vi skinner vidne i retten, eller når retssagen kommer, jamen så har jeg vidner, der ligesom har hørt det her. Og det skal lige siges, at jeg har ikke noget på skrift, fordi at al den kommunikation, jeg altid har haft med værkstedet, det har været ved, at jeg har mødt op derovre, og så har vi snakket face to face. Så vi har aldrig haft noget på skrift. Og jeg vil også gerne lige sige, at jeg har lært rigtig meget under hele den episode her, og det er få alt på skrift. Så det er desværre bare dyre lærepenge. Bilen den stilles i garagen, efter jeg får den hjem for mekanikeren af, og her holder den faktisk i 2 dage, før jeg tager bilen ud igen. Der skal jeg til læge, og jeg tager Lamborghini ned til lægen. Og derefter så kører jeg forbi den lokale skole for at overraske en masse børn. Og det var en af de ting, fordi nu har jeg undværet bilen i de her 3,5 måneder, og hvis der er noget, jeg elsker ved at have som bil, så er det virkelig at glæde andre mennesker. Og en gang til! Sådan, hvor er I cool! Jeg kører forbi den lokale skole, åbner dørene op i bilen, og siger til alle børnene, stil jer op i en række, kom ind og sidde i bilen, få taget et billede med bilen, whatever. Altså, hvad de har lyst til, fordi at se glæden i de her børn her, når man gør de her ting, det er guld værd. Da jeg skal køre fra skolen igen, der kan bilen ikke tænde. Alex, jeg holder her og kan ikke tænde bilen. Det sker ikke rigtig noget, når jeg trykker på startknappen. Så jeg kan egentlig bare blive ved med at trykke, der sker sgu ikke rigtig noget.
så jeg ved ikke lige, hvad det er, men den kan ikke tænde. Og der ligger faktisk en video på min second kanal, og der er et link i beskrivelsen til den video. Men der er et, jeg tror også, man kan gøre sådan, så det egentlig popper op på skærmen her, så det gør jeg også lige. Der er et link i beskrivelsen i hvert fald, og du kan trykke på videoen her, så kan man altså se hele episoden. Bilen, den kan ikke tænde, og der går 1,5 til 2 timer, før at jeg får bilen tændt. Og herefter, der begynder alle de problemer, som I har set i alle de videoer, der har været, efter jeg har fået bilen hjem fra mekanikeren. Bilen, den vil ikke starte. Motorhjelmen, den trækker skævt over i mit carbon. Det har jeg dog aldrig filmet, men den trækker altså skævt over i mit carbon, og grunden til, at den gjorde det, det var, fordi der kun var monteret en af de her gasstøddæmper i motorhjelmen, så den træk skæv. Dæksel til mit batteri om i bagagerummet, eller i motorrummet, det er knækket. Det har det altså heller aldrig været før. Og så skal jeg så lige sige, at jeg har tilkøbt en måned ekstra på plader for at indhente noget af alt det content, som jeg havde misset i de her 3,5 måneder, hvor bilen altså holdt stille på værkstedet. Så jeg tilkøber den her ekstra måned i håb om, at jeg ligesom kan nå at indhente noget af alt det content, som jeg ligesom har tabt. Jamen, jeg bliver ringet op af Alex om fredagen i samme uge, hvor jeg altså har hentet bilen. Og jeg mener i hvert fald det 3 dage efter, at jeg hentede bilen. Der ringer Alex mig op, og så fortæller han mig, at han er blevet fyret. Han får at vide, at det er grundet manglende arbejde. Men Alex, han siger så til mig, han tror det, fordi at han har gjort opmærksom på over ved værkstedet, at den behandling, jeg har fået, den ikke var i orden. Så han bliver simpelthen fyret. Så skal jeg til Aarhus en dag for at lave en video, og igen, der havde bilen startsproblemer, da vi skulle afsted. Jeg havde rigtig mange problemer med at få startet bilen. Efter noget tid, der får jeg heldigvis liv i bilen, og bilen den begynder at drille en del på turen op til Aarhus. Den begynder ikke rigtig at kan tage gassen. Jeg kører i Lambo lige nu, og bilen den er i nødprogram. Jeg sidder med speederen i bund, og jeg hører lyden, den er underlig. Den er mærkelig, og det har den altså aldrig gjort før. Så den kører i nødprogram, og den har slet ikke kræfter lige nu. Vi kan slet ikke trække. Den kan ikke tage gassen ordentligt. Der er mange ting, der er galt. Da vi kommer til Aarhus, der parkerer vi bilen. Og der går jeg væk fra bilen af, og så er der nogen, der råber over til mig, hey Brian, din bil, den ryger. Og så siger jeg, nå jamen, det er nok bare de der pakninger, der er, som jeg havde set de her dage her. Jamen hvad er det her? Det er jo få dage efter. Det er jo stadig få dage efter, jeg hentede bilen fra værkstedet af. Men som sagt, så har jeg altså ikke kørt i bilen, fordi den bare havde holdt i garagen. Og så havde jeg været ved læge, og så havde den haft startsproblemer, og så var vi så ude og filme den her video. Så igen, det er meget få dage efter, at jeg henter bilen det her. Og så vender jeg mig om og kigger over bilen, og så kan jeg bare se, at bilen den ryger. Altså det er ikke bare let, det er meget. Den ryger rigtig meget op i motorrummet. Og der kan også lige komme nogle klip her på skærmen af det, fordi der er lidt fra videoen af også. Den er lige røget helt vildt, og så har vi lige fundet ud af, at den er utæt for olie herovre. Så der ligger olie ud på manifolden. Det er sgu ikke lige særlig smart. Hvad? Ryger den? Ja. Gør den? Gør det ikke, eller er det bare der? Jo, det gør. Den ryger. Det lugter af olie, og den ryger. Var jeg er den fyr til et træf, der bare er pisse irriterende. Kasper og jeg, vi er ude at optage til BF Lifestyle på det tidspunkt her, og vi må nok erkende, at vi må lade bilen stå, og vi ikke kommer videre den her dag, fordi jeg tør simpelthen ikke køre i bilen. Vi finder ud af, at den skyder olie ud i hele motorrummet. Og ja, det har I jo lige set på klippene, at vi siger, at der ligger olie dernede. Så allerede nu, så står vi med en utæthed i motoren, hvor der er olie ude i hele motorrummet. Jeg tør ikke køre i bilen, så jeg får bilen transporteret hjem i en lukket trailer. For jeg er rigtig bange for, at hvis vi begynder at køre den her bil her, så vil der komme motorbrand og alt muligt andet. Så jeg tør simpelthen ikke at tage nogle chancer. Jeg skriver til værkstedets mekaniker, eller jeg skriver til værkstedets chef, at bilen den har startsproblemer. Bilen den skyder olie ud af motorrummet, og han beder mig om at komme med bilen. Jeg svarer så til ham, at jeg vil ikke køre i den bil, fordi jeg er bange for motorbrand. Jeg siger også til ham, at han må sørge for at få bilen hentet hjem. Bilen holder hjemme med mig. Jeg under ingen omstændigheder vil køre i den bil. Så jeg siger til ham, at det må være hans ansvar for at transportere bilen hjem fra mig,
og over til ham, så han kan få kigget på den. Igen, jeg har lige betalt en kæmpe faktura på den bil her. Bilen kommer hjem, og den skyder olie ud af hele motorrummet. Så jeg tænker, at den må han selv stå for. Den bil, den skal bare laves. Til mit store chok, så sker der noget her, som jeg har rigtig, rigtig svært ved at acceptere. Og jeg er super glad for, at jeg har overvågning derhjemme, fordi at det gør, at jeg også kan fremvise de her beviser. Jeg skriver som sagt til værkstedsmekaniker, eller værkstedets chef, at han selv må sørge for at få hentet bilen. Og til mit store chok, der kommer han og bliver læsset af hans kone, går direkte op til Lamborghinien, tager nøglerne, som jeg har lagt ud, sætter sig ind i bilen, tænder den og kører. Jeg har lige sagt til ham, at jeg ikke tør at køre i bilen, fordi den skyder olie ud hele motorrummet, og jeg er bange for en motorbrand. Og han går direkte op i bilen, sætter sig ind i bilen, tænder den og kører, uden at tjekke, hvor utæt motoren er, hvor den er utæt, om der er olie på motoren, eller hvad. Altså, går direkte op i bilen, sætter sig ind og kører. I kan lige få klippene her, så jeg også kan se dem. Og som I kan se, så er jeg glad for mit videoovervågning, det har fanget det her. Fordi så har jeg i hvert fald også det som bevismateriale. Og jeg må indrømme, at jeg er ekstremt meget i chok over, hvor uprofessionelt det her det er. Jeg synes, det her det er at pisse på andre folks ting. Vi snakker altså en Lamborghini til 2 millioner. Og det er sådan set lige meget, hvilken bil det var. Om det så var en bil til 5.000 kroner, så synes jeg, at den opførsel her, den er fuldstændig uacceptabel. Manden ved altså, at bilen er pisse utæt for olie, og alligevel så går man bare op, sætter sig ind i bilen og kører den. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men heldigvis så kom bilen da over til mekanikeren uden at bryde i brand, eller løbe tør for olie, eller hvad der ellers kunne have sket. Det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvad der kunne ske på sådan en tur der. Men heldigvis så kom den derover til værkstedet i god behold. Ja. Men bilen den skal selvfølgelig laves på garantien nu, fordi at ja, selvfølgelig er der garanti på sådan en stor reparation her, så det skal selvfølgelig udbedres. Jeg ringer til Alex, han er jo blevet fyret, så jeg ringer til Alex og siger, hey Alex, bilen den er over ved mekanikeren nu, og de skal lave den her utæthed. Og her siger Alex til mig, Brian, sørg nu for alt i verden for at få tilsendt billeder. Husk at sige til mekanikeren, at de skal tage billeder af det, de udarbejder. Og det siger han udelukkende til mig, fordi jeg kender mekanikeren, jeg kender stedet. Så sørg nu for din egen skyld for at få noget dokumentation på, hvad det er, de skifter. Og skriver jeg over til mekanikeren, at jeg gerne vil have, at de tager billeder af alt det, de laver, som jeg har det til mig selv og mit dokumentation. Men jeg får aldrig nogensinde tilsendt noget. Derudover så får jeg en mail, hvor der står, at der er en pakning, der er utæt. Og det er derfor, at bilen skyder olie ud i motorrummet. Det er en pakning, de har valgt at genbruge, fordi at Lamborghini i København ikke har kunnet levere den her pakning her. Så derfor har de været nødt til at genbruge den her pakning under renovering af motoren. Lamborghini i København har stadig ikke kunnet levere den her pakning, så derfor har mekanikeren eller værkstedets chef været ude i byen og få specialfremstillet en pakning. Det er det, han skriver til mig, at han har været ude i byen og få specialfremstillet en pakning.
Jeg spørger så igen til, om jeg må få billeder af, at de har udbedret, eller at de udbedrer den her pakning. Og der får jeg aldrig tilsendt noget, og jeg får aldrig nogen svar på, om det kan lade sig gøre. Jeg får dog bare en mail, hvor der står, at, bilen den nu er, pakningen nu er skiftet. Og det her med, at han har været ude og få specialfremstillet en pakning, fordi Lamborghini ikke har kunne levere den, den her pakning her. Og at bilen den nu holder tæt. Jeg skriver så over til værkstedet, at de måtte have et billede af den her pakning, de så har været ude og få specialfremstillet. Og der får jeg at vide, at det har de også. Jeg får tilsendt et billede af to pakninger. I kan lige få billedet på skærmen her. Og det her billede her får jeg altså tilsendt, hvor der står, at det her det er den gamle pakning, og den anden det er den nye pakning, de har været ude og få specialfremstillet. Det her billede her, det sender jeg til Alex. Og så til min store chok, så ringer Alex mig op, og så begynder han bare at grine. Og så siger han, Brian, det billede der, det har jeg taget, da jeg renoverede motoren. Så at jeg får tilsendt det her billede her, og får at vide, at det er en pakning, de har været ude at få specialfremstillet, det er en direkte løgn. Og nu begynder jeg for alvor at kan se, at jeg ikke kan stole på værkstedet. Og jeg begynder også at blive rigtig bange for, hvad er det en, der har været utæt på den motor her? Hvad er det en tag, der har gjort, at bilen har skudt olie ud i motorrummet? Og jeg har ikke fået billeder af, at de har udbedret den her utæthed. Fordi det har jeg aldrig fået. Jeg har bare fået et billede af en pakning, som de har fået specialfremstillet, hvor at mekanikeren, der har lavet motoren, nu sidder og siger til mig, at det er et billede, han har taget. Altså, jeg er virkelig i chok. Altså, jeg begynder virkelig at miste tiltro til det værksted her nu, fordi de jo direkte har stukket mig en løgn i det her. Jeg henter bilen, og jeg kan da også se, at motoren den holder tæt for olie nu. Den skyder ikke olie ud i motorrummet mere. Men hvordan det er blevet lavet, det ved jeg jo af gode grunde ikke, i og med, at de lige har stukket mig en løgn. Bilen den har stadig startsproblemer, og her får jeg bare at vide af værkstedets chef, at batteriet det er dårligt, og at det er derfor, at bilen har de her startsproblemer. Det tror jeg dog ikke på, fordi at jeg har set flere tegn på, at der er en dårlig stelforbindelse, hvilket jeg også har pointeret over for værkstedet flere gange. Men igen får jeg bare at vide, at det er et dårligt batteri. Jeg er ude at filme en video til noget lovlig race, igen sammen med Kasper, her ved bilen igen ikke starte. Jeg sidder igen nu i Lamboen, kan ikke tænde den, sker ingenting. Nada. Og vi har booster på, vi har batteri på, der er ingenting der virker. Så det er altså ikke batteriet, det her det er en løs forbindelse til motorstyringen eller et eller andet. Og da vi endelig får gang i bilen, jamen der er vi... Der er vi ude og filme noget video til noget, der hedder Race Day i... Hvor var det henne? Det var i Holst... i Horsens. Det er rigtigt. Vi var i Horsens og filme en video, hvor vi skulle ud og lave en acceleration på en bane. Og under den her acceleration her, der hopper bilen ud af gear. Og det skal lige siges, der er ikke nogen forskel på, om jeg har lavet den her acceleration på en lukket bane eller på en offentlig vej. Jeg har ikke smidt bilen i Corsa, hvilket egentlig, jeg behøver ikke engang stå og forklare, at bilen ikke var i Corsa, fordi det skal den også kunne holde til. Men jeg laver en ganske almindelig acceleration, som jeg også ville kunne have gjort ud på en offentlig vej. Og her begynder bilen altså at hoppe ud af gear. Og det skal jo lige siges, at jeg lavede heller ikke launch control. En ganske almindelig acceleration. Igen bilen hopper ud af gear, og vi har en masse problemer med det. I kan også lige se et videoklip af, er det her, hvor vi simpelthen bliver nødt til at skubbe bilen. Den kraften ikke skift. Fuck. Altså, der er noget galt. Helt for helvede. Shit, og vi holder dem i sted. Ja, det gør vi. Ej. Og som I kan se, så skubber vi altså bilen rundt, fordi at bilen den hopper ud af gear, og vi kan ikke få den i gear igen. Jeg får transporteret bilen over til værkstedet, og siger, at bilen altså fortsat har startsproblemer, og den har også en gearkassefejl. Bilen hopper ud af gear, og jeg sidder med fuld gas på, og der sker ingenting. Den er helt ved. Fuldstændig. Den er bare hoppet i neutral nu, og jeg kan ingenting gøre.
hjemme sidder og rører gassen og noget. Den er helt død. Gearkassefejl. Fordi at den hopper ud af gear, og den melder gearkassefejl. Jeg får en opdatering nogle dage efter, at, at bilen er holdt over, hvor jeg bare får at vide, at bilen har et dårligt batteri, som de også har sagt tidligere. Og så får jeg at vide, at bilen den er monteret med et forkert batteri, for det, der sidder på, det ikke er et AGM-batteri. Og det er derfor, den har de problemer. Og det vil altså koste 4.000 kroner at få udskiftet. Jeg beder så igen om at få tilsendt nogle billeder af det her batteri. Jeg kan hurtigt konstatere, at det her batteri her, det er et AGM-batteri. Selvom at de sidder og skriver, at det ikke er et AGM-batteri. Jeg går ind og googler, hvad det her batteri koster, og det koster altså 1.100-1.200 kroner. Og det skriver jeg tilbage til værkstedet, at jeg kan se, at det billede, de har sendt, I kan også lige få billedet på skærmen her, det billede, der er blevet tilsendt af batteriet, det er et AGM-batteri. Og her får jeg bare en mail tilbage, hvor at jeg får at vide, at det kan de godt se, og han har set forkert. Hvilket jeg også synes er lidt mærkeligt. Nu har jeg snakket med flere mekanikere efterfølgende, som siger, der er ikke noget, der hedder et original Lamborghini-batteri. Så det, at han sidder og skriver, det ikke er bilens originale batteri, det er også en direkte løgn. Og jeg vil også gerne lige... jeg vil gerne lige pointere, at der har jo ikke været nogen problemer med bilen før, så hvorfor skulle batteriet lige pludselig være et problem nu? Selvfølgelig, hvis den var kollapset, så kan man selvfølgelig sige, så skulle den have et nyt batteri. Men jeg begynder virkelig at føle, at jeg ikke kan stole på det her værksted her. Altså, de lyver den ene gang efter den anden til mig. Jeg ringer til min advokat og siger til ham, at sætter ham ind i historien, siger, at jeg kan simpelthen ikke stole på det værksted her mere. Og han siger til mig, Brian, du skal få hentet den bil omgående. Og så skal du få den sendt til Lamborghini i København, sådan til, at de kan tjekke bilen igennem, og vi ligesom kan komme i mål med, hvad er det egentlig, den her bil her, den fejler. Og det er jo også ret hårdt økonomisk, at bilen har jeg skulle undvære i 3,5 måneder. Nu køber jeg altså en måned ekstra på plader, for at indhente noget af alt det her forsømte, tabt arbejdsfortjeneste osv. Og den måned ekstra, jeg har tilkøbt, der kan bilen ikke køre, den kan ikke starte, den hopper ud af gear. Bilen holder på værksted i, jeg ved ikke hvor lang tid igen, fordi de skal fejlsøge på bilen osv. osv. Så vi ender jo med at stå 4,5 måneder, hvor jeg har haft plader på en bil, som ikke har virket. Min advokat siger, at jeg skal få bilen sendt til Lamborghini i København, og jeg bare skal få bilen hentet, fordi nu skal vi have nogle fagfolk til at kigge på den bil her. Da jeg henter bilen, der har jeg skjult kamera på. Og det gør jeg for min egen skyld, fordi jeg har ikke noget tiltro til det værksted her mere. Og det var godt, jeg gjorde det, fordi efter jeg henter bilen, der får jeg en mail om aftenen, hvor der står, at jeg kom derover med en meget uacceptabel og aggressiv opførsel. Og I kan lige se klippet her af, hvordan jeg møder dem derover. Jeg filmer lige, at vi går ind, bare lige i tilfælde af, der bliver et eller andet. Det er ikke noget til vloggen det her, det er til privat brug.
Som I kan se, så kommer jeg ind ganske roligt, stille og roligt, og siger, at jeg skal hente min bil. Der var ikke noget overhovedet. Og igen, så prøver de at gøre mig til en eller anden person, jeg ikke er, ved at sidde og sige, at jeg kom meget aggressiv. I har lige set optagelserne. Jeg kommer ganske roligt, stille og roligt ind og siger, at jeg skal hente min bil. Jeg får bilen med hjem og får den væk derovre fra, og så får jeg bilen sendt til Lamborghini i København. Og Lamborghini i København bruger noget tid på at fejlsøge på bilen, og de finder ud af, at bilen er monteret med forkerte skiver, så den har en dårlig stelforbindelse. Præcis som jeg sagde til at starte med. Bilen har en dårlig stelforbindelse. Ledningsnettet er der blevet klippet i. Ledningsnettet til gearkassen er blevet mast. Sensor på gearkassen er mast. Og så er der en skifterarm, der altså også er bøjet. Det er det, Lamborghini når frem til. Jeg vil gerne lige pointere, at alle de her fejl her, det er altså ikke fejl, der har været på bilen før. De her fejl, det er altså noget, der er kommet efter, jeg har fået bilen hjem fra værkstedet af. Igen, startsproblemer. En motorhjelm, der er trækket skæv. Dækslet til batteriet, der er knækket. Bilen kan ikke starte. Bilen hopper ud af gear. Bilen skyder olie ud i motorrummet. Udover det har jeg faktisk ikke snakket om. Tror jeg ikke, jeg snakker om på kanalen. Men der var også nogle ruder, der skulle justeres ind. De er heller ikke blevet justeret ind. Den passagerruden siger sådan en mærkelig lyd, når den kører op og ned. Der har bare ikke været andet end problemer med den bil, siden jeg har fået den hjem fra værkstedet. Og den har ikke fejlet noget før, udover, jo, den har haft en defekt toppakning, men det var altså derfor, den kom på værkstedet, for at blive lavet. Ja. Efter alt det her, der får jeg jo hentet Lamborghinien hjem, og jeg får sendt den til Lamborghini i København, og de finder alle de her fejler på den. Jeg skriver over til værkstedet, at jeg henter min Dodge Viper. Og I må undskylde, jeg lige kigger meget ned i papiret, men der står bare så mange ting, og jeg vil gerne have, at vi simpelthen får det hele med. Jeg skriver til værkstedet, at jeg henter min Viper, og det gør jeg, fordi at jeg ønsker at opsige vores samarbejde. Jeg ønsker ligesom at vise dem på, at jeg ønsker ikke at samarbejde med jer mere. Jeg kan ikke stole på jer. I lyver over for mig. I har ødelagt min bil. Der er mange ting, der bare går imod alt. Hvad man kan stå indenfor. Og jeg har selvfølgelig ikke lyst til at lave reklame for et værksted, som jeg ikke kan stå indenfor mere. Så jeg ønsker selvfølgelig at ophøre vores samarbejde 30 minutter efter, at jeg sender den her mail. Jeg tror omkring 30 minutter efter, jeg sender den mail her, med at jeg henter min Dodge Viper i dag, den dag den blev skrevet. Der ryger der en faktura ind på min mail på Viberen. Så omkring en halv time efter, at jeg sender den her mail med, at jeg henter Viberen, for at vise, at jeg ikke ønsker at samarbejde med dem mere, der kommer der en faktura ind på Viberen på 11.160 kroner, eller 11.100 et eller andet. Og jeg refererer lige igen til, at vores samarbejde har altså været, at jeg har fået lavet bil derovre uden beregning, når det har været mindre opgaver. Ikke lige en toppakning, der skulle skiftes på en Avensa dog, men alt andet har altså været uden fakturering. Så det undrer mig lidt, at jeg lige pludselig får en faktura på 11.000 et eller andet på min Viper. Også fordi, at bilen den er holdt over ved mekanikeren i 1,5 til 2 år, hvor der absolut ikke er blevet lavet en skid på bilen. Da Viberen blev afleveret derover, troede jeg faktisk, det var en toppakning, der var defekt. Og kort tid efter, jeg afleverer bilen derover, får jeg at vide, at det ikke er en toppakning. Det er bare en vandpump, der skal skiftes. Og værkstedets chef siger til mig, at han bestiller en ny vandpump hjem til den bil her. Og det er i hvert fald 1,5 år siden, at jeg fik at vide, at den vandpump den er bestilt hjem. Og hver gang jeg har været derover, eller i hvert fald tæt på hver gang jeg har været derover, der har jeg spurgt ind til, hvordan er status med den her vandpump her, fordi bilen den er holdt over i... Ja, det er faktisk 2 år siden, i april 2024, da det er 2 år siden, bilen er blevet afleveret over. Så jeg har ventet i hvert fald 1,5 år på den her vandpump. Og hver gang jeg spurgte ind til det, så har det bare været, jamen, den vandpump her, den er lidt svær at få fat i, og bla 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 bla, men han havde bestilt den hjem, og der er lidt længere leveringstid på den. 1,5 år har jeg ventet. 1,5 år på en vandpump. Den her faktura, der bliver sendt på 11.000 et eller andet, det er for at levere min Dodge Viper til Motorshow i Herning. Og hente den igen. Og jeg har på skrift,
at manden han ville køre bilen op til Motorshow i Herning og hente den igen, stå for transporten, hvis det var, at han kunne få reklamer på min stand til Motorshow i Herning. Og det fik han. Han fik både reklamer på min Lamborghini, han fik reklamer på banner og alt muligt andet. Han havde masser af reklame op på den her stand. Og som sagt, så er der altså beviser her for, at han skriver, at han gerne vil være behjælpelig med at køre bilen derop imod reklame. Og det har altid været sådan, hvor samarbejde har været. Nu sidder han og sender en faktura næsten et år efter, at vi har været til Motorshow i Herning på 11.000 et eller andet. Så han sender mig en faktura tilbagevirkende kraft for noget, vi har haft i form af et samarbejde. Derover der kommer der også en faktura på vores Audi på 11.500. Det skal dog siges, der er blevet lavet nogle ting på vores Audi, da vi var på bryllupsferie. Så reelt set, så er der jo blevet lavet nogle ting på bilen. Men igen, så refererer jeg lige til, at vi har haft et samarbejde, hvor at de har lavet mine biler uden beregning. Og jeg har givet dem reklameydelser, hvilket jeg eddermame har gjort i stor stil. Så nu får jeg lige pludselig de her to fakturer, en på Viberen og en på Audien. Og jeg siger selvfølgelig, at jeg ikke vil betale de her fakturer her, fordi at det er med tilbagevirkende kraft for noget, jeg har betalt i form af de reklameydelser, som jeg altså har lavet. Og jeg får bare at vide, at jeg ikke kan hente min Dodge Viper, før at fakturen er betalt. Jeg tager ud til politiet i Varde og forklarer dem situationen, og de siger faktisk, at det er ulovligt, det han gør. Han må ikke tilbageholde den her bil her. Men de bliver faktisk, de er jo faktisk klar til at køre med og hente bilen, men de bliver så stoppet lidt længere op i systemet, da de får at vide, at, at det faktisk skal køre som en civil sag. Det vil sige, at det skal køres igennem en advokat. Og jeg siger så, jamen, så vil jeg gerne melde min bil stjålet, og det får jeg at vide, det kan jeg ikke, fordi jeg har jo selv afleveret nøglerne til værkstedet. Og siger, jamen, det har jeg. Så kan vi desværre ikke melde den stjålet. Men den her faktura, som der bliver sendt til mig, den er jo falsk. Altså det er med tilbagevirkende kraft for noget for et samarbejde. Og hvis de skal have lov til at sidde og fakturere mig tilbage for noget, der er blevet udført i forhold med et samarbejde, jamen så skal jeg jo også til at sidde og sende fakturer til dem for alle de Instagram-posts, reklamer, stories, YouTube-reklamer, events, meetups osv., jeg har lavet. Det er jeg ikke interesseret i, fordi jeg gider ikke nogen fakturakrig. Ja. Jeg havde jo håbet på, at man kunne have løst det her på en anden måde, men jeg kan ikke få min Viper. Jeg har stadig ikke den dag i dag fået min Viper. Den holder stadig over ved værkstedet. Og det er altså siden september, det her. Så det er mange, mange måneder siden. Og jeg kan ikke sælge bilen. Jeg kan ikke bruge den til min forretning. Jeg har udgifter til den her bil hver evig eneste måned, som jeg bare taber på hele tiden. Til en bil, jeg har undværet i 2 år. Nu ved jeg ikke helt, hvornår den her video kom ud, men jeg kan sige så meget, at den her video har den optaget i april 2024. Og i april 2024, der er det 2 år siden, jeg afleverede den bil over ved værkstedet. Det er eddermame noget svineri at sidde og tilbageholde andre folks ejendom på en falsk faktura på falske grundlag. Føj. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige til det her. Jeg snakkede med min advokat om det, og han har prøvet på at få bilen udleveret lige siden. At bilen den er blevet tilbageholdt. Det ender faktisk med, efter alle de her måneder her, hvor vi har prøvet på at indgå et forlig med dem, og ligesom sige, jamen, prøv nu lige at høre her. Jeg har faktisk også sagt til min advokat, som har bragt det her videre til værkstedet, at fakturen på Audien, der er nogle dele, som værkstedet har købt hjem, for at lave nogle ting på bilen, og dem vil jeg gerne betale for, men jeg vil simpelthen ikke betale for timelønnen, de har brugt på det, fordi at jeg refererer igen til det samarbejde, vi har haft. Jeg synes ikke, det er fair, at jeg skal sidde og betale fuld pris for noget, der har været i form af vores samarbejde. Igen, så refererer jeg til, så skal jeg også begynde at sende fakturer omvendt. Og det ender det faktisk med, at vi bliver nødt til at sende fakturer omvendt. Der er blevet sendt fakturer omvendt på 3 events, squatball, sponsorpak osv. osv. Og det er kun en lille bitte brøkdel af det, jeg rent faktisk kan fakturere for, hvis det er, at vi ender derud. Men der er blevet sendt nogle fakturer tilbage for ligesom at sige, jamen jeres krav om de her fakturer bliver betalt til jer,
jamen de er lige så gældende som mit krav til dem for de fakturer, jeg har sendt. Jeg havde selvfølgelig helst set, at man kunne have undgået det her med at sidde og sende fakturer til hinanden. Jeg havde håbet på, at man kunne have sagt, prøv at høre her, vi skal ikke samarbejde mere, nu lægger vi låg på, lad os komme videre. Men at man tilbageholder en bil i så lang tid, og modarbejder med at sidde og sende fakturer med tilbagevirkende kraft for noget, der er i form af samarbejde. Det er bare ikke okay. Og det er sgu lidt som at pisse den anden part op og ned af ryggen. Og jeg vil igen, som sagt, så ville jeg gerne have undgået det her med, at vi skulle sidde og sende fakturer til hinanden. Men til sidst så er vi simpelthen blevet nødt til, min advokat og jeg, for os at nå ind til dem og sige, jamen prøv at høre, hvis I kan sidde og sende fakturer til os eller til mig, jamen så kan jeg også gøre det omvendt. Så der har været meget skriven frem og tilbage omkring, hvordan jeg får den her bil udleveret. Jeg har stadig ikke fået bilen endnu, fordi jeg nægter at betale de her fakturer her, når det er med falske grundlag. Og man kan sige så meget, at skal jeg betale de her fakturer, jamen så skal jeg nok betale dem, hvis de betaler de fakturer, som jeg altså har sendt til dem. Fordi same, same. Og jeg bliver lige nødt til at tilføje en ting til videoen her, fordi at på nettet er der rigtig, rigtig mange, i hvert fald jeg kan se, som skriver, at jeg har ubetalte fakturer over til det her værksted her. Lamborghinien, regningen på Lamborghinien, som vi har snakket om, er totalt overfaktureret i forhold til, hvad jeg er blevet lovet. Den er betalt, så der skyldes altså ikke nogen penge. Så det, der er tilbage, det er de her to fakturer, en på Viberen, en på Audien. Men som jeg altså ser som en falske fakturer, hvis man kan sige det sådan. Fordi at det er noget, der er tilbage faktureret i form af vores samarbejde. Og jeg vil bare lige sige en ting. Og desværre så er jeg jo blevet nødt til at, som jeg også lige er inde på i videoen, så er jeg blevet nødt til at sende fakturer omvendt også. Så de fakturer, som... Så man kan sige, at dem, der sidder på nettet og skriver, at jeg har ubetalte fakturer derover til. Hvis det er rigtigt, at jeg har ubetalte fakturer derover til, jamen så er der også ubetalte fakturer omvendt fra værkstedet og til mig, men også fra mig og til værkstedet. For eksempel så har jeg lige fundet de fakturer, som jeg altså har sendt over til værkstedet. Der er en på 25.000 her for et meetup. Og vi har en på 25.000 her for et meetup, jeg også har afholdt derovre. Så har vi en her på 15.000, som også er for et meetup. Det var sådan i starten af YouTube, det her, så der er prisen selvfølgelig lidt anderledes i forhold til de andre år, hvor min kanal har fået mere vækst. Og selve prisen på min service, den er steget. Derudover så har vi også en faktura på Squatball Rally 2023 på 12.500. Så det vil sige, at jeg rent faktisk har sendt fakturer til værkstedet på 77.500 kroner, som ikke er betalt. Og de her fakturer her, de er altså lige så reelle som dem, jeg har modtaget på Viberen og på Audien. Der er ikke nogen forskel. Hvis han kan have lov til at sende fakturer til mig tilbagevirkende kraft for et samarbejde, så kan jeg også gøre det. Og det igen vil jeg bare lige pointere, at de her fakturer, jeg desværre har været nødt til at sende, for det har jeg faktisk ikke ønsket, men de fakturer, som jeg har sendt, er lige så reelle som dem, der er omvendt. Og de fakturer her, det er en brøkdel af, hvad jeg kunne fakturere omvendt. Hvis det er, at vi begynder at gå ned ad den boldgade. Det håber jeg for guds skyld ikke, vi skal. Men det er bare lige vigtigt for mig at pointere, at de her mennesker, der sidder på nettet og skriver, at der er ubetalte fakturer fra mit vedkommende over til værkstedet. Hvis det er rigtigt, jamen så er der altså også ubetalte fakturer omvendt. Og der er altså jeg har faktureret 77.500 kroner. De fakturer på Viberen og Audien udgør 22.000-23.000. Så... reelt, så er skyldet jo rent faktisk til min fordel på det grundlag, fordi at der skyldes altså mere omvendt. Derover så har vi en Lamborghini, der også er ødelagt og skadet for rigtig, rigtig mange penge. Lamborghinis pris var altså 93.000 kroner for at lave de her fejl, som de havde konstateret, værkstedet havde lavet. Så hvis der skyldes penge, og det gør der, men det er ikke herfra, der skyldes penge over til værkstedet. Det er værkstedet, der skylder mig penge. Og når vi alligevel lige er ved det hele nu, så kan jeg selvfølgelig også lige vise fakturen på Viberen. Den er nemlig lige her. Og der kan I se, fakturen er på 11.170,96 kroner.
Der er lidt forskellige ting, der står her. Det, man lige skal bemærke her, det er, at ved arbejdstimerne, der står der 7,53 timer. Og ud fra de her 700, eller undskyld mig, 7,53 timer, der er 5 eller 6 timer sat af til at levere bilen ved Motorshow i Herning og hente den igen. Det står ikke her på fakturen, men det har jeg fået udspecificeret i en mail separat. Det kan man i hvert fald se, at der ligger en faktura på Viberen her på de her 11.170 kroner, bare lige så der ikke er et eller andet. Der er sikkert nogen, der vil skrive, hvorfor viser du ikke fakturen på Viberen og bla bla bla. Så der er fakturen på Viberen, og igen, de resterende timer fra 5 eller 6 timer op til de 7,53, jamen det er jo så åbenbart blevet brugt på at ligesom lige finde fejl med bilen for at finde ud af, at den har en defekt vandpumpe. Og I kan også se på fakturen her, der står der rent faktisk, at der er en tikkelyd tikker fra motoren. Motorolie rens udført og nyt olie og filter. Det har ikke løst problemet, sandsynligvis en ventil løfter eller defekt stempel. Og jeg har aldrig nogensinde fået at vide, at den her bil her, den skulle have et defekt stempel. Og det har den heller ikke. Jeg har hele tiden fået at vide, at den artikelød, det var en ventil, der bare lige skulle justeres, og den her ventil, den ville blive justeret, når vandpumpen den blev skiftet. Så ja, bare lige for lige at klare det hele ud, der er fakturen på Audien eller på Dodge Viberen, og så har I også set den, så bliver der ikke skjult noget. Fakturen på Audien har jeg lige været inde på min mail og se, om jeg kunne finde. Jeg kan simpelthen ikke finde den nogen steder, men den ligger på 11.600, tror jeg det er. Så, og hvis jeg finder den i løbet, mens jeg redigerer videoen, så skal jeg selvfølgelig nok lige lægge den ind, men nu er alt i hvert fald lige på det rene. Viberen har som sagt holdt derovre i 2 år nu, og der er jo ikke blevet lavet noget på bilen. Og for at værkstedet kan retfærdiggøre over for hans advokat, at bilen den er holdt over i så lang tid, der får jeg lige pludselig at vide, at motoren er defekt, og at værkstedet afventer min godkendelse på, at de må pille motoren ud af bilen. Hvilket også er en direkte løgn. Det her det er altså kun for at retfærdiggøre, at han har tilbageholdt min bil i så lang tid, og at den også er holdt over i 2 år. Jeg refererer lige igen til, at jeg har fået at vide, at vandpumpen var defekt. Jeg har ventet i hvert fald 1,5 år på vandpumpen. Og jeg tror godt, I ved lige så meget som mig, at det er også bare en løgn, at den vandpumpe den er bestilt. Fordi det tager ikke 1,5 år om at få en vandpumpe hjem til den bil. Så jeg tror simpelthen bare, det er endnu en løgn for at spise mig af med et eller andet. Og jeg ved, at Alex, mekanikeren, der var ansat derovre, han havde snakket med de andre ansatte, det er i hvert fald det, han har sagt til mig, at de undrede sig også over, hvorfor den her bil har den holdt derovre. Og de har spurgt ind til, hvorfor den holdt der, og havde fået at vide, at vandpumpen skulle skiftes, men der var lang leveringstid på. Så jeg ved, at Alex, han har i hvert fald sagt til mig, at han har været med en af de andre ansatte, gået over til computeren og slået en vandpump op til den her Viber. Og det, de fandt frem til i deres system, det var, at der var 14 dages leveringstid. Så, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, der bliver løjet rimelig groft til sin egen fordel, for at tingene, de skal, ja, jeg ved det ikke engang, lyde bedre, eller gå til hans fordel. Jeg ved det sgu ikke. Men jeg nægter i hvert fald at, jeg nægter at betale 2 falske fakturer på noget, der er udskrevet på et falsk grundlag. Det gør jeg simpelthen ikke. Og igen, mit krav om de fakturer, jeg har sendt, de er lige så gældende som det, der er blevet sendt omvendt også. Men det stopper egentlig ikke her, fordi at Viberen den har fået en skade på forkofangeren, og 2 fælge har også fået ridser, eller i hvert fald hakker. Men fælgene holder vi lige ude af det her, fordi dem kan jeg ikke bevise, at det er noget, der er kommet over fra værkstedet af. Og jeg holder mig altså til facts, jeg holder mig til sandheden, og det jeg ligesom kan bevise. Så de 2 fælge, dem sletter vi, fordi at jeg kan ikke bevise, at de kommer derfra. Men forkofangeren, den har altså fået et ordentligt hak, og I kan lige se en video af det her. Og da leverede bilen til Motorshow i Herning, der er kommet den op med det der, og jeg aner simpelthen ikke, hvad fanden det er. Men det var der ikke før. Så en skade i forkofangeren.
Som I kan se, så nede midt på forkofangeren, der har den et ja, den har været i et eller andet. Og jeg ved godt, hvad den har været i. Den har været i en autotrailer. Men den har kysset noget. Eller den har kysset en autotrailer lige midt på. Og en lille sjov historie med det, det er, at da værkstedet skal aflevere min Dodge Viper ved Motorshow i Herning, der står Michael og vasker bilen. Og så lige pludselig så siger Michael til mig, Brian, hvad er det for en skade, Viberen har i forkofangeren? Og så siger jeg, der er da ikke nogen skade på forkofangeren. Jo, det er der. Prøv lige at komme herom. Og så kommer jeg, om, og jeg ser den skade, som I lige har set på forkofangeren. Og værkstedet, chef, har lige stået og sagt til mig, 10 minutter før, at han havde lidt problemer med at få den op på hans autotrailer. Så han kom, jeg tror han kom sgu alligevel noget senere, jeg tror det var sådan noget 2 timer senere op til autoshow, end hvad jeg havde regnet med. Og han siger, at det var fordi, at han havde problemer med at læse bilen på autotraileren. Og han havde prøvet på det, mens forkofangeren havde været på, men han havde været nødt til at pille den af og levere bilen uden forkofangeren på. Så da han kom op til motorshow i Herning og havde fået den af autotraileren, så havde han altså bare lige skubbet forkofangeren løs på. Og så kan jeg jo godt regne ud, hvor den her skade her, den er kommet fra. Fordi den skade i forkofangeren, den har aldrig været der før. Så selvfølgelig det, der er sket, det er, at han har prøvet på at få den op på traileren, uden at tage forkofangeren af, som han selv sagde. Den er ramt på, den har smadret forkofangeren. Det har man opdaget der, så har man taget bilen af igen, eller kørt den ned af ramperne igen, taget forkofangeren af, og så har læsset bilen. Og så har han kørt op og afleveret bilen, og skubbet forkofangeren på. Og så er det jo så Michael, han opdager den her skade. Jeg har også opkald, hvor jeg ringer til Michael og lige prøver at spørge omkring den her situation her med forkofangeren. Jeg lægger den bare lige ind her. Hej Michael, det er Brian. Goddag. Hej. Michael, kan du ikke lige hurtigt fortælle dengang, da du stod og vaskede Viberen op til Motorshow i Herning? Hvad var det, du opdagede der? Ja, det var, at den var ridset på kofangeren foran, og så var fælgen ridset. Okay. Er det nogle skader på bilen, du nogensinde har oplevet før? Ikke de der fælge på, ikke ridserne på fælgene, og jeg ligger på kofangeren. Nej, så det er nye skader? Ja. Ja. Jeg tænker også efter, som du bemærker, fordi det er dig, der opdager dem, skaderne, og siger det til mig jo. Ja, det er rigtigt. Og eftersom, at du bemærker de her skader, så tænker jeg også, at det er jo et klart bevis på, at de ikke har været der før, eftersom du lægger mærke til dem. Ja. Ja. Okay. Hvordan tror du, de skader her, de er kommet så? Ja, det er ved enten ved dem, der har fragtet dem op og ned på den der, autotræner. Autotræner. Ja, hvem kom med den? Det gjorde okay. Så du mener også, det der lavede de skader? Det mener jeg. Ja, okay. Med mindre, at Kasper, dengang han fragte dem fra nogle andre steder hen. Om han har gjort det tør jeg så ikke sige. Det kan du selvfølgelig ikke vide, men det har jeg beviser på af video, at det har han ikke gjort. Nej, så det er kun de to, jeg kender, der har fragtet bilen for mig tilbage. Ja, så, men du opdagede dem i hvert fald op til Motorshow i Herning. Ja, det gjorde jeg. Ja, og der har s***en lige stået og sagt, at han havde bøvlet med at få den på traileren. Ja, han var nødt til at pille kofangeren af, fordi at den gik på. Ja, super. Tak, Michael. Det var bare lige det. Det var så lidt. Det er godt. Hej, hej. Hej. Og som I kan høre på klippet, så siger Michael jo også, hvordan det nu er sket. Michael, han nævner også en anden ting, og det er, at hvis det ikke er sket, da bilen er blevet afleveret til Motorshow i Herning, og det er værkstedet, der har gjort det, eller hvis det ikke er dem, der har gjort det, så kunne det jo være sket de gange, hvor Kasper har været oppe og hente den oppe i værkstedet. Men jeg ved også, at bilen ikke havde den her skade her før Motorshow i Herning. Og derfor har jeg jo selvfølgelig været inde og finde en masse beviser i form af billeder og video og alt muligt andet. Der er ligesom beviser, at de gange, hvor vi har været oppe og hente bilen over ved værkstedet,
og kørte den et sted hen og afleverede den derop igen. Men der har jeg været inde og finde 18 YouTube-videoer, der viser, at hver evig eneste gang, vi har hentet bilen og afleveret den derop igen, der har jeg fundet videoer, som er videoer fra efter, vi har hentet den og afleveret den. Hvor den stadig holder op ved værkstedet, hvor man kan se, at skaden ikke er der. Jeg kommer ind og går videre med projekt Peugeot. Prøv lige at tjekke viberen. Jeg ved virkelig ikke, om kameraet kan opfange det, men viberen har aldrig nogensinde været så beskidt, som den altså er, efter vi er ude og optage den her reklame for First Class Fireworks. Sindssygt at se viberen sådan her. Og det skal lige siges, efter den video her, der har jeg ikke været over på hentbilen. Jeg har ikke kørt i bilen. Den har bare stået op ved mekanikeren over ved værkstedet. Det her, det er det sidste klip, der viser bilen, inden den bliver leveret ved Motorshow i Herning. Og jeg har altså 18 YouTube-videoer, som jeg har fundet frem til min advokat og sendt til ham for ligesom at bevise, at den her skade her, den aldrig har været der før. Så det er 100 milliard gange procent sikker, at den skade her, det er udført af værkstedet. Og jeg ved godt, der er sikkert rigtig mange, der vil sidde og sige, åh, det og du, bla bla, men det er bare facts. Jeg holder mig igen til facts, jeg holder mig til sandheden, og det er altså bare, den skade på forkofangeren, den har aldrig været på den Viper før. Aldrig. Og igen, jeg har 18 YouTube-videoer, der beviser det. Og jeg kunne godt lægge alle sammen ind, det gider jeg simpelthen ikke, fordi det bliver for langt og alt muligt andet, men jeg har taget den sidste video, inden bilen bliver afleveret op til Motorshow i Herning, hvor I altså også kan se, der var ikke nogen skade. Og det er altså sidste gang bilen, det er sidste gang, jeg har haft noget med bilen at gøre, inden at bilen bliver leveret op til det her Motorshow. Så jeg står lige pludselig med en Viper, som også har en frontskade i forkofangeren, og det benægter værkstedet også at have lavet. Ja. Jeg har egentlig redigeret den her video, har egentlig tænkt, at videoen var færdig. Men min editor, som egentlig normalt redigerer min video, og han så den her video, og så siger han til mig, Brian, jeg tror sgu, jeg har klippet liggende, hvor at chefen for værkstedet kommer op og afleverer bilen, hvor man kan se, at Viberen altså bliver afleveret uden forkofangeren. Derover så har jeg også klippet, hvor at Michael vasker bilen, og man kan se, at han får øje på skaden på forkofangeren. Det har min editor altså fundet i de helt gamle klip, og det troede jeg ikke, jeg havde, men det edder med optaget. Så dem lægger jeg selvfølgelig også ind her, sådan til I lige kan se, at alt det, jeg lige har stået og sagt omkring hele den episode med Viberen, det er altså også sandt. Så tusind tak til min editor for at finde de her gamle klip her. Det har lige reddet mig og gjort, at jeg i hvert fald står stærkere med alle de her beviser her. Så her kommer klippene. Der er sindssygt mange ting i den sag her, og Lamborghini i København finder jo alle de her fejl her på Lamboen. Det nåede jeg faktisk ikke engang lige at sige, så nu springer vi lidt i historien igen. Men Lamborghini når jo rent faktisk frem til, at den er skadet for 93.000 kroner. Og det vil sige, at jeg har haft bilen på værksted og blevet overfaktureret rigtig meget, og får en bil tilbage, som ikke virker, og som faktisk er ødelagt for 93.000, hvilket er rimelig sindssygt at tænke på. Og derfor mener jeg selvfølgelig heller ikke, at man kan sidde og tilbageholde en Dodge Viper. Lad os nu sige, at reelt set, så var værkstedet berettet til at sende mig fakturen på Dodge Viperen på 11.000 et eller andet, og fakturen på Audien på 11.500. Hurtig hovedregning, det er omkring 23.000. Måske lidt mindre end 23.000. Jeg står med en Lamborghini, der er ødelagt for 93.000.
Så bare det, at værkstedet tror, at de har et krav mod mig, det kan få mit pis helt op i kog, for at være helt ærlig. Jeg har tabt så sygt mange penge i alt det her. Jeg har haft en bil på plader i 4,5 måneder, hvor den har været ubrugsdygtig. Jeg har ikke kunnet bruge bilen i 4,5 måneder, og den er eddermame dyr. Jeg får bilen tilbage, der bliver lovet en masse ting. Jeg mister alle mine events i løbet af sommeren. Jeg mister al min indtjening i løbet af sommeren, fordi bilen ikke bliver færdig til de aftalte tidspunkter. Og derudover så får jeg en bil tilbage, som er skadet for 93.000 kroner. At værkstedet tror, at de har et krav mod mig, det kan jeg simpelthen overhovedet ikke forstå, at man overhovedet kan tro. Hvis der er nogen, der har et krav mod nogen, så er det da mig, der har krav til dem, for jeg har tabt sindssygt mange penge på det her. Og derudover så har jeg altså fået en bil tilbage, der er smadret. En helt anden ting, det er, at min advokat ringer til mig en dag og siger, at værkstedets chef har ringet til Lamborghini i København, hvor han har fået oplyst af Lamborghini selv, at de fejl, der er på min bil, ikke har noget med det, de har lavet på bilen. Så min advokat ringer til mig og siger, hvad Brian, hvad er det her for noget? Kan du ikke lige ringe over til Lamborghini i København og ligesom få at vide, hvad er det her for noget? Fordi at, altså, vi har jo fået at vide, at det var 100% værkstedet, der har lavet bilen, der var skyld i alle de her fejl. Så jeg skal selvfølgelig lige have klaret det her ud med Lamborghini i København, for at finde ud af, om hvad der overhovedet er hale i det her. Så jeg ringer over til Lamborghini i København, og her får jeg altså at vide, at det er en direkte løgn. Jeg får at vide, at deres politik, det er, at de ikke oplyser noget til nogen om andres biler. Altså om kunde, de videregiver ikke nogen oplysninger om deres kunders biler. Så hvis det var, at han havde ringet over til dem og spurgt om de her ting, så ville de aldrig nogensinde oplyse det, hvis det så var rigtigt. Så her, der bliver værkstedet altså igen taget i en løgn. Og det er altså en ud af mange løgne, vil jeg godt lige hilse at sige, hvor min advokat har kunne vende tilbage til værkstedets advokat, og så ligesom sige, prøv lige at høre her, jeg tror lige, du skal få styr på din klient, fordi altså, det danner sig lidt et mønster nu. Det er den ene løgn efter den anden, gang på gang. Efter alle de her ting her, der får jeg en mail, hvor at værkstedets chef rent faktisk skriver til mig, at den her reparation med Lamborghini Aventadoren, det har været for stor en mundfuld for dem, og havde han vidst størrelsens omfang på den her reparation, så havde han aldrig taget bilen ind, så havde han sendt den videre til Lamborghini i København. Og det kan vi vist alle sammen blive enige om, det var vist det helt rigtige at have gjort. Og ud fra at jeg læser sådan en mail her fra et værksted, der skriver det, så er det jo lidt en erklæring om, at man har taget for stor en mundfuld ind, og at man altså ikke har kunne leve op til det, man har troet. Så jeg læser det her jo lidt som om, at jeg rent faktisk har et bevis på, at værkstedet siger, prøv at den opgave her, den har vi ikke kunne magt. Og det er jo det, han skriver. Han skriver direkte til mig, at det har været for stor en mundfuld. Så alfa og omega i hele den her sag her, det er, at jeg får at vide, at min bil, den vil koste 50.000 at få lavet. De 50.000, det bliver til 100.000, hvor alt over 100.000, det vil være sponsoreret. Jeg modtager en faktura på 180.000 for en bil tilbage, der ikke virker. Bilen bliver lovet færdig 5 gange i løbet af sommeren. Derfor har jeg ikke taget pladerne af. Det økonomiske tab, jeg har haft i det her ved at have en firmabil på værksted i så lang tid, hvor jeg ikke kunne bruge bilen til det formål, som jeg har købt bilen til, og ovenikøbet beholdt pladerne på under hele forløbet. Det har været rigtig hårdt økonomisk for mig. Prøv at tage en håndværkers bil fra ham i 4,5 måneder, og så ser jeg, hvordan hans forretning er. Min Lamborghini har været en bil, jeg har købt til min forretning for at drive noget virksomhed i form af kørsler, events, all around. Det har været en virksomhedsbil, hvor jeg har skulle tjene penge, og det har jeg ikke kunnet. Så sammenlignet det med en murer eller en håndværkers bil, som han får taget sin firmabil væk fra sin forretning i 4,5 måneder, så ved vi godt, hvordan den forretning den vil se ud. Så nu står vi her rigtig mange måneder efter. Min Lamborghini, den er først ved at blive lavet ordentligt nu. Den holder op ved MB Autoteknik, som I sikkert ved, i Aarhus eller op ved Galten. Her er den ved at blive lavet ordentligt nu. Jeg har mistet stort set hele min livsopsparing på grund af den sag her. Og det er bare facts. Jeg er fuldstændig åben. Jeg har mistet alt, hvad jeg ejer på grund af den lortesag her. Og jeg har måttet sælge alle mine biler grundet det kæmpe økonomiske tab, jeg har været i.
Og hvis der er nogen, der virkelig kender mig, så ved de også godt, altså kender mig privat, så ved de også godt, at hele min livsopsparing, den ligger i mine biler. Alt, hvad jeg har arbejdet og knoklet for hele mit liv, de penge, de ligger i mine biler. Og dem har jeg været nødt til at sælge nu, og i hvert fald sat dem til salg, og jeg har også solgt nogle af dem, for at dække noget af det kæmpe økonomiske tab, jeg har haft i det her. Og det er jeg selvfølgelig super, super ked af, at det, jeg har kæmpet for, siden jeg var 9 år, da jeg begyndte at spare op til bil, det smuldrer mellem fingrene på mig lige nu, fordi jeg er blevet røvrendt på den måde her. Og ja, hvorfor er jeg nødt til at sælge mine biler? Som sagt, jeg har mistet så mange penge i det her, jeg bliver nødt til at frigive nogle penge for at kunne overleve. Det vigtigste, når alt kommer til alt, det er jo selvfølgelig mit hus, min familie, at vi kan få mad på bordet, og vi ikke mister vores hus. Så jeg har været nødt til at sælge de her biler, fordi det er der, min opsparing har været, det er der, jeg har kunne frigive nogle penge. Og det går pisse ondt, men det er bare en... Ja, det er desværre det, jeg har været nødt til. En anden ting, jeg også lige hurtigt bliver nødt til at tilføje til den her video, det er, at ham, der købte min Lamborghini Gallardo Superleggera, han skriver rent faktisk til mig, efter han har købt bilen, så skriver han til mig, om jeg havde regninger liggende på det service, jeg havde fået lavet på bilen, og det skrev jeg, så det havde jeg ikke, fordi det var i form af et samarbejde. Så skriver han noget, der chokerer mig rigtig meget. Hvis de mekanikere har lavet service på den orange, vil jeg nok anbefale, at han ikke rører ved din Aventador. Så man kan sige, at jeg blev egentlig på en eller anden måde lidt advaret af ham, der købte min orange Lamborghini. Han skriver simpelthen, og beskederne ligger her på skærmen, så I kan selv læse det. Men han skriver direkte, at han kan se, at der ikke er blevet lavet service på bilen i lang tid. Der er fundet mug i pollenfilteret. Luftfilteret har aldrig været skiftet. Tændrøret har ikke været skiftet. Olie, jamen flere ting. I kan selv sidde og se de her beskeder her. Men han skriver altså direkte til mig, at der ikke er blevet lavet service på bilen. Bilen, den har været, den orange Lamborghini har været 2 gange op ved værkstedet for at få lavet service. Den ene gang op til Squatball Rally, inden vi skulle afsted der, hvor den skulle have lavet service. Og så en gang mere har den også været til service derovre. Den skal have service en gang om året, så den havde service, den har fået service 2 gange i den tid, jeg har haft bilen. Og ham, der købte bilen, han skriver simpelthen, det har den aldrig fået. Og han skriver jo direkte, at han nok ikke ville lade den mekaniker røre min Aventador, fordi det er så slemt. Han skriver faktisk direkte, at han ikke har set noget så slemt før, hvilket er rimelig chokerende. En lille hurtig opdatering, det er, at Lamborghini, den holder jo som sagt op ved MB Autoteknik lige nu. Den er ved at blive lavet rigtig. Taxatoren har været ude og kigge på bilen og kunne godt se, at værkstedet, der har lavet bilen, var skyld i alle de her fejl på bilen. Og han havde ikke tiltro til, at der var noget på den bil her, der er lavet ordentligt. Så han har sagt til MB Autoteknik, at de skulle købe et helt nyt ledningsnet hjem. Hele motoren skal ud, alt skal laves om. Fordi han har ikke tiltro, at der er noget på den bil, der er blevet lavet rigtigt. Og det er jeg jo rigtig glad for, fordi, som jeg også sagde før i videoen, Alex, der har arbejdet ved værkstedet, siger jo til mig, at han ikke har fået lov til at købe data. Han har ikke fået lov til at købe adgang til de her data fra Lamborghini, hvor han har kunne se, hvordan motoren har skulle samles, hvad momentspændinger osv. motoren har skulle samles ved. Og jeg er selvfølgelig super taknemmelig for, at taxatoren godt kan se, at det her, det er helt væk. Altså. Og han har jo selvfølgelig ikke tiltro, at bilen er blevet lavet ordentligt, efter han også har fået set alle de her beviser, og han har selv har været op og kigge på bilen. Så han har selvfølgelig sagt, at hele motoren, alt skal laves fuldstændig om, så bilen den bliver lavet rigtigt. Og det er jeg selvfølgelig super taknemmelig for, fordi nu ved jeg, at bilen bliver lavet ordentligt. Nu ved jeg, at det bliver lavet, som det skulle have været blevet i allerførste omgang. Og værkstedets forsikring, de dækker selvfølgelig det her. Det er selvfølgelig ikke mig, der skal betale for at få lavet bilen. Jeg har jo allerede betalt en gang for at få lavet bilen, og blev også overfaktureret i forhold til, hvad jeg er blevet lovet. Så selve værkstedets forsikring er altså dem, der går ind og dækker for den her reparation her nu. Men jeg står jo tilbage med et kæmpe tab igen i form af tabt arbejdsfortjeneste. En bil, der har stået på plader i 4,5 måneder, jeg ikke har kunne bruge. Og alle mine tabte events, og jeg ved snart ikke hvad. Noget helt andet er også, at jeg har også kunne mærke det på mine videoer. Den nedgang, der har været, og mit tøj. Og jeg tror, som sagt, så får jeg rigtig mange beskeder for folk hver dag,
der skriver, at de ikke gider følge mig mere, på grund af alle de rygter, der kører omkring mig i den her sag. Hvilket også er derfor, at jeg virkelig har brug for at lave den her video, fordi jeg synes ikke, det er fair, at jeg bliver røvrendt på den her måde. Og så er folk, de boykotter mig på det her. Og jeg ved godt, der er mange, der sidder på nettet og skriver alt muligt pis om mig. Og de sidder også tit og skriver, Brian, uha, han er altid offerrollen og bla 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 bla. Men prøv at høre, det her er bare sandheden, og det er 100% bare sådan, som tingene er. Og jeg kan ikke lave om på, hvad der er realitet. Og jeg kan ikke lave om på den behandling, jeg har fået. Jeg har virkelig haft brug for at få den her historie her ud til jer, og jeg har virkelig ventet på, at jeg kunne åbne op og fortælle den her historie, fordi det er fandme hårdt at stå og høre de ene rygter efter den anden omkring mig i det her, når at jeg står fuldstændig uforskyldt i den sag. Og jeg synes virkelig oprigtigt, den behandling, jeg har fået, er så... Jeg synes, det er for... Altså, jeg er i chok, og jeg synes simpelthen, det er for noget forbandet svineri. Og jeg synes også, det siger noget, at alle de gange, bilen den har været over, hvor den har skulle kigges igennem, efter at bilen er blevet lavet, og jeg har haft den sendt tilbage til værkstedet, for at de skulle kigge den igennem. Hver eneste gang, jeg har været og skulle hente nøglen til den bil, der er ejerne af værkstedet ikke selv kommet ud og afleveret nøglen. Der har de sendt deres børn, deres datter ud med nøglen. Og jeg synes, det beviser lidt, over for mig i hvert fald, der må være noget samvittighed, der måske ikke er helt ren på det plan, når man ikke selv kan kigge folk i øjnene. Jeg synes, det, den behandling, jeg har fået, jeg synes, det er noget forbandet svineri. Og nu har jeg selv hørt en del af de her rygter, som værkstedet går rundt og starter omkring mig, i en sag, som er så klokkeklar, også hvor jeg har alle beviser. Og jeg også har en taksator for værkstedets egen forsikring, der står og siger, at de har ødelagt min bil. Altså alt ligger lige til højre ben i den sag her. Der bliver ikke... Ja, alt er helt klart. Altså alle beviser er lagt der på. Bilen har været ødelagt lige siden, den kom hjem fra værkstedet af. Og jeg ved godt, jeg ikke decideret kan fremlægge et bevis på skrift her med. Her på skrift, hvor jeg ligesom viser, at værkstedet har sagt, at reparationen ville koste 50.000. Eller at alt over 100.000 ville være sponsoreret. Men... Der må folk selv vælge at tro på, hvad de vil. Men jeg ved bare, at det, jeg siger, det er rigtigt. Og jeg ved, at Lærke har hørt det. Og jeg ved også, at Alex, mekanikeren, som har lavet bilen, som blev fyret, har sagt derovre, at den behandling, jeg har fået, den ikke er i orden. Jeg ved også, at han har hørt det her med de 100.000. Jeg synes, det er noget forbandet svineri, og jeg synes, det er vildt, at man kan se sig selv i spejlet om aftenen, og velvidende om, at man tager røven på andre mennesker på den måde, og så oven i købet går ud og snakker i lokalsamfundet, og skaber en masse rygter omkring mig i en sag, der er så klokkeklar, og som jeg forhåbentlig godt selv, eller som jeg håber, at han forhåbentlig godt selv ved, at direkte løgn, han går og spreder de her rygter. Og jeg håber også, at nogen af dem, der har hørt de her rygter her, de ser den her video, og måske konfronterer ham. Fordi jeg kunne godt tænke mig at se ad, hvad hans forklaring er, eller om han får lidt forklaringsproblemer, når sandheden den kommer ud nu. Ja. Og jeg kan heller ikke gerne sige, at min advokat er lige så meget i chok over den her sag, som jeg er. Og jeg vil egentlig gerne have haft min advokat med i videoen. Det havde jeg egentlig også sagt i den anden video, at jeg ville, men jeg har bare virkelig haft brug for at lave den her video her, for at få min historie ud. Fordi jeg kan se, at det skader min forretning, alle de rygter, der kører på mig lige nu. Og jeg synes bare ikke, det er fair i sådan en sag her. Ja. Jeg har skrevet en sidste ting her til det her. Jeg tænker lige, at... jeg tror egentlig, jeg har sagt noget af det, men jeg tænker lige, at jeg kan læse det igennem. Jeg håber, det har givet en indblik i min historie, og jeg håber virkelig, at folk de får et indblik i mit liv, hvordan det har været det sidste stykke tid. Det har været ekstremt hårdt for mig at gennemgå, eller gå igennem. Altså, jeg har virkelig, virkelig, virkelig haft det hårdt. Jeg har fandme haft en hård tid. Og jeg har ikke kunnet sove om natten. Jeg har haft nogle rigtig grimme tanker, som jeg slet ikke vil begynde at sige på sådan en video her. Men jeg har virkelig været derude, hvor det ikke har været sjovt mere. Og at skulle gå og høre på alle de her løgne og de her rygter, der kører rundt i en sag, hvor jeg er blevet snydt for rigtig mange penge, det har gjort ondt. Min forretning, den har ikke kunnet tjene penge. Jeg har mistet penge. Ja, i form af events og alle de her ting. Jeg har mistet de her kørsler, selv i år 2024. Jeg har et hav af efterspørgsler på kørsler.
Men jeg kan ikke sælge mig selv, fordi jeg har ikke en bil, der virker lige nu. Jeg har heller ikke råd til at beholde bilen efter alt det her. Så det vil sige, at hele min indtjening for 2024, den er også væk. Bilen holdt på værkstedet, bla bla bla. Jeg har haft betaling til en sindssygt dyr bil hver måned, som har været ødelagt, og har det stadig. Ja. En anden ting, som også har været hårdt, det er det her med, at man har gået og hørt på, at man ikke har betalt fakturen over til værkstedet. Fakturen på Lamborghinien er betalt, og Lamborghinien, fakturen over til Lamborghini i København, den er også betalt. Der er også et rygte om, at folk de siger, at den ikke er betalt. Der kører så mange sindssyge rygter derude, og jeg må indrømme, jeg er så træt af det, og det har virkelig også gjort, at jeg i lang tid egentlig har gået og overvejet, om man bare skulle stoppe på alle de sociale medier, få et helt ganske almindeligt arbejde, og så bare koncentrere mig om min familie, som er det allervigtigste for mig, og det har jeg virkelig fundet ud af i hele det her, jeg vil ikke engang kalde det en rejse, men hele det mareridt, jeg har været i, har jeg virkelig fundet ud af, hvad der virkelig betyder noget, og det er virkelig mit hjem, altså vores hus og min familie, og så kan alt andet være pisse ligegyldigt. Så jeg har virkelig overvejet, om man bare skulle stoppe. Fordi jeg er så træt af at blive påvirket af folks negative pis i hele tiden. Og blive gjort til en person, som man bare på ingen måde er. Altså. Ja. En anden ting, der har været syg hårdt i den her sag her, det er også, at jeg føler, at folk altid har vist et mistillid til en. Og igen, der kører mange rygter derude. Men når jeg skulle fortælle min historie, så har jeg altid skulle stå og kigge på folk og tænke, ham jeg snakker med lige nu, tror han noget på mig, eller tror han ikke på mig? Og det er faktisk rigtig ubehageligt at stå med den her følelse af, at man nærmest skal overbevise folk om, at man taler sandt. Det her i sig selv har også været sindssygt hårdt. Og så lige en lille reminder, det er, husk nu på, der altid er to sider af en historie. Der er kun én sandhed. Og ja, den tror jeg sgu bare, den er vigtig lige at tage til sig. At når man hører et eller andet, der florerer rundt derude, og især mennesker, der bare snakker lidt i sådan lidt i krone. Tænk nu lige over, inden at man begynder at dømme en anden person, at man måske lige skal overveje at høre den anden version, inden man begynder at tro på de rygter, der kører. Eller i hvert fald de løgne, som måske også bliver startet der, og som der så også bliver bygget videre på. Jeg håber, det har givet et indblik i hele sagen omkring BF Lifestyle og det her værksted, som jeg har samarbejdet med. Og jeg er super ked af, at det er nået til, hvor det er, og at jeg rent faktisk er nødt til at lave den her video. Men til gengæld så er det super vigtigt for mig at få min historie ud, fordi det virkelig har påvirket mig så meget, og det har nærmest dræbt min forretning. Og det har, jeg har mistet hele min livsopsparing på det her. Så det har været super vigtigt for mig, at folk de altså også har fået min historie. At jeg har fået lov til at fortælle sagen, historien, som den er, altså. Jeg vil ikke kunne se mig tilfreds med bare at få ti det hele, som jeg har fået det anbefalet milliard gange, og fået at vide, Brian, lad være, luk øjne, gå videre, bla bla bla, men prøv at det her florerer rundt så meget, og jeg har sgu brug for at få min historie ud, så jeg ved, at når jeg lægger den her video ud, jamen så har jeg gjort mit for at fortælle folk, hvad fanden det er, der er sket, og hvad der egentlig er reelt. Og så igen, så må folk selv, jeg ved godt, det gør ikke, at dem, der sidder og dømmer mig, og dem, der bare virkelig er imod mig, det her, den video her, den gør ikke noget godt for mig på den måde. Fordi de vil altid blive ved med at hate, og de vil altid blive ved med at have deres egen side af den her sag. Selvom, uanset om jeg så fremlagde hele lortet, alle beviser, og de endda havde stået og set hele historien, eller hele sagen havde været med mig under hele det mareridt her, så vil de jo nok bare stadig komme med alle mulige beskyldninger og rygter og alt muligt andet omkring mig. Fordi det er bare sådan, der er nogle mennesker, der er. Folk, der er virkelig bare folk, der sidder og lever af og skal prøve at smadre andre på den her måde. Hvilket jeg aldrig nogensinde kommer til at forstå. Så uanset hvad og uanset hvor meget man end fremlægger, så vil jeg nok aldrig nogensinde kunne vinde dem her. Men i hvert fald så har det bare været vigtigt for mig at få min... Altså det har været vigtigt for mig at få min historie ud. Fordi jeg tror ikke folk de ved, hvor hårdt det har været for mig, og hvor hårdt det også har været for min familie. Altså det har kraftedeme været hårdt. Jeg er super ked af, at jeg har mistet følgere undervejs på den rejse her. Men til gengæld så kan jeg også sige,
det er måske heller ikke de følgere, som, som jeg egentlig har brug for, hvis man boykotter mig på grund af, af rygter. Jeg prøver virkelig bare at lave noget indhold til folk i deres hverdag, som er et frirum for folk. Og det var sådan, jeg selv startede på YouTube også. Jeg så nogle amerikanske YouTubere, hvor det var et frirum for mig at komme hjem fra arbejde, smide mig på sofaen og så se deres videoer. Det er det, jeg prøver på med YouTube. Det er virkelig at lave noget fedt indhold til folk, som de gerne vil se. Skabe nogle drømme med nogle mennesker, skabe nogle drengerøvsvideoer, skabe noget god energi. Og jeg ved godt, den sidste tid, der har været meget om økonomi, der har været meget negativ og bla bla bla, men jeg lovede en ting til mig selv, da jeg startede på YouTube, og det var, jeg vil vise de gode sider, men jeg vil fandme også vise de hårde sider, sådan til at folk ikke får et falsk billede af, hvordan livet er. Ja. Jeg elsker alt ved det, jeg laver. Jeg brænder så meget for at lave YouTube. Og jeg har aldrig været så glad for et arbejde før, som det arbejde, jeg har nu, hvor man er influencer. Og jeg har nogle kæmpe drømme, som sagt, med at komme til at gå herop med en makker og lave projektbiler hele tiden. Det er min største drøm, det er at kan få en med her på kanalen, jeg kan dele alt med, og så fokusere på alt det positive fra nu af, og lave nogle fede projekter, og lave nogle fede oplevelser, skabe nogle fede minder, både til mig og til makker, men også til jer, fordi jeg ved, at det betyder så meget for rigtig mange af jer, der sidder sig med derude. Det skaber også noget værdi ved jer, det skaber nogle minder, det allerfedeste er det der med, når man får beskeder fra folk, der skriver, hvor meget ens videoer betyder for en. Bare generelt, folk, der har haft en dårlig dag, får det godt at se ens videoer. Folk, der går igennem et sygeforløb, der ser ens videoer, hvor det er et frirum. Altså, jeg har fået så mange fantastiske beskeder fra folk, og det er virkelig det, der betyder så meget for mig. Det er virkelig, når jeg kan se, at jeg gør en forskel i andres hverdag, det driver mig så meget med den kanal. Og derfor er jeg ikke stoppet endnu. Fordi brændte jeg ikke så meget for det, jeg laver, så var jeg stoppet for lang tid siden, og især efter alt det, der er floreret rundt nu her. Fordi det, som sagt, så har det været så hårdt, og jeg har overvejet at stoppe på de sociale medier. Men til de mennesker, som viser mig, hvor meget at de her videoer betyder for jer, det er jer, der holder mig op, og det er jer, der gør, at jeg fortsætter. Det er jer, der gør, at jeg bliver ved. Fordi jeg vil ikke svigte jer. Og som sagt, så elsker jeg bare det, jeg laver. Ja, jeg har egentlig bare skrevet her til sidst, at jeg flere gange har overvejet at smide håndklædet i ringen, lukke min YouTube-kanal, lukke min forretning, og lægge det her liv her bag mig. Og så leve med et almindeligt liv i ro og mag, uden at være en offentlig person. Men jeg vil ikke lukke min forretning. Jeg vil ikke lukke min YouTube-kanal. Og jeg vil bestemt ikke gøre det, fordi jeg andre ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Så jeg prøver at kæmpe mig tilbage igen. Og der kommer lidt forandringer her på kanalen. Vi bliver som sagt nødt til at sælge en masse biler, for at jeg kan overleve det her økonomisk. Men kan man nå et mål én gang, så kan man også gøre det to gange. Og det er det, jeg vil bevise. Og jeg håber, at jer, der ser med, I vil være med på den her rejse. For jeg er ikke i tvivl om, at når vi kommer på den anden side af hele det mareridt, jeg går igennem lige nu, så giver jeg mig selv 100%. Og så giver vi den gas. Og så er jeg slet ikke i tvivl om, at vi arbejder os tilbage igen, hvor at alt bare er positivt. Og forhåbentlig, eller ikke forhåbentlig, kommer en Lamborghini igen. Jeg skal sgu nok vise, at det kan man gøre igen. Fordi har vi kunne gøre det en gang, kan vi også gøre det igen. Og jeg vil gøre alt for, at den her forretning her, den bliver ved med at køre, så jeg ikke skal lukke min YouTube-kanal. Alt. Så jeg kæmper og kæmper og kæmper. Og så vil jeg bevise alle folk, at det godt kan lade sig gøre. Så jeg håber, I vil være med på rejsen. Og jeg er super glad for, hvis du har set hele den video her, så er jeg glad for, at du har fået min version af hele den her sag her nu. Det har været rigtig rart at få åbnet op om det og få det hele ud. Ja. Det har bare været hårdt. Virkelig, virkelig hårdt. Men tak fordi I så med på den her video her. Og der kommer selvfølgelig videoer af, hvor vi opdaterer omkring forløbet, hvor Lamborghinien bliver lavet, og bilen skal sælges, og så videre, og så videre. Men alt omkring sagen med mig og det her værksted her nu, det lader jeg ligge.
Jeg har sagt, hvad jeg vil. Jeg har ikke behov for at køre mere i det. Jeg har sagt hele sagen, som den er nu. Og jeg har ikke behov for at køre med i det nu. Jeg har bare haft behov for at få min historie ud, og så lader jeg den ligge der. Så tusind tak, fordi du så med i, ja, til enden. Og, jeg ved godt, jeg lige har sagt, at jeg lukker den her, men der er altså sket nogle ting yderligere i den her sag her, jeg simpelthen ikke kan lade ligge, som jeg ja, også har brug for at dele med jer, jeg har optaget hele forløbet. Og det er selvfølgelig omkring Dodge Viberen. Dodge Viberen, den er hjemme igen, men det er en historie helt for sig selv, og der kommer en video udelukkende med hele det her med Dodge Viberen. For ja, der er bare nogle ting, der bare er sket i den sag her med Viberen, som jeg bare ikke kan acceptere. Altså det er, ja, det får I at se, når videoen kommer. Det kommer til at blow your mind. En anden ting, jeg ikke helt ved, om jeg har fået sagt i videoen, som jeg synes er ret vigtigt for mig lige at sige, det er lige to ting. Alex, som er mekanikeren, som altså lavet Lamborghinien, hvis man kan sige det, lavet Lamborghinien, ja. Alex, som lavet Lamborghinien, han har sagt til mig, at han ikke måtte købe adgang til Lamborghinis databog for værkstedet. Og bare det i sig selv, synes jeg jo, er fuldstændig sindssyg at høre her efterfølgende. For at samle sådan en motor, der er en masse ting i motoren, der skal momentspændes med det rigtige moment og samles rigtige, rigtige rækkefølge osv. osv. Og Alexander har så sagt til mig, at værkstedet ikke har ville bruge penge på at købe adgang til Lamborghinis databog. Så han har skulle sidde og finde alle oplysninger om, hvordan man samler motoren og hvad momentspændinger motoren skal samles med på diverse udlandske forums. Bare det i sig selv, det synes jeg siger rigtig meget. En anden ting, jeg også lige vil sige, det er, Lamborghini i København lovede mig faktisk 20% på alle de dele til Lamborghinien, som jeg skulle bruge for at få lavet bilen. Og det gjorde de for at hjælpe mig, fordi de åbenbart vidste, hvem jeg var derovre. Jeg var inviteret til noget åben hus arrangement, sådan en grillaften over ved Lamborghini i København. Og vi var derovre, Jesper og jeg tror, at vi var... Ja, Jesper han var med derovre. Og her møder jeg en af cheferne eller direktøren, eller hvad man kan sige, for Lamborghini, som godt havde hørt til, at min toppakning på min Aventador, den var defekt. Derfor ville han rigtig gerne hjælpe mig med at få den lavet, og han sagde, at han ville give mig 20% på alle dele for at få bilen lavet. Det siger jeg så videre til værkstedet, som skulle lave bilen, at jeg har skaffet 20% på alle delene til bilen, så han skulle bare tage fat i den her person over ved Lamborghini, og så ville vi få 20% på alle delene. Og på fakturen her, som I kan se, så har jeg kun fået 10%. Jeg har skaffet 20% til mig, fordi det var mig, så har jeg skaffet 20% på delene. Og så har værkstedet valgt at kun at give mig 10%, så de sidder og scorer 10% af nogle procenter, jeg har skaffet. Det synes jeg sgu ikke er i orden. Men ja, det var lige nogle ting, jeg lige havde brug for også lige at få med i den her video her. Og nu tror jeg, at jeg har været inde på stort set det hele. Som sagt, så siger jeg, at jeg lukker af for den her sag. Nu kommer jeg ikke til at køre med i det. Og det ville jeg egentlig også ønske, at jeg kunne. Men der er bare nogle ting med Viberen, som jeg simpelthen ikke bare lader kan gå forbi. Og når den video kommer ud, så vil I kunne forstå, hvorfor. Så ja, tilbage til videoen. Ja, tak fordi I følger mig. Og til hatersne derude. Ja, der er sgu ikke så meget at sige. Jeg vil ikke give dem opmærksomhed mere. Jeg prøver på at ignorere alt negativt, der kommer min retning nu, og så fokuserer jeg kun på det positive. Og jeg ved, at det bliver rigtig svært, og det kan også godt være, at man fejler indimellem og kommer til at reagere på noget af det, fordi det er rigtig, rigtig svært. Og det er altså noget, man virkelig skal prøve for, og, altså man skal prøve det for at kunne forstå det. Det er nemt bare at sidde og sige, bare ignorer det. Det er nemt at sige, det er eddermame svært at fuldføre. Men jeg prøver at fokusere på alt det positive, og alt det her sag, hele den sag her omkring det her værksted og mig lige nu, jeg kommer ikke til at gå ind i nogen dialoger, jeg kommer ikke til at kommentere mere på det, jeg lukker den her. Jeg har fået sagt det, jeg ville nu. Jeg er kommet med sandheden, og det er egentlig bare det, jeg har brug for. Tak fordi I så med. Vi ses.